지구사강미랑아 이런 맛비 오칼루기야지 칼루나도이 맛비밍일셋 두니온나갔어 아까왔자 오칼루기야지 아유나 katongangwa bisussa no okay mauja ja amma allan ilam atasiakka ja men jeg skal have overblik. Min livestream på dansk er åben, mens jeg slukker lige her. Ja. Nam qallunatua. Qallunatua principal. Okay, ayungila. Tanna yaqutarissava uqimis qissimillataala. Jam. Så er jeg tilbage igen. Kan I høre mig? Kan I høre mig? Jeg vil bare være sikker på, at I kan høre mig, så jeg ikke flintrer rundt i de sidste øjeblikke, når jeg er startet og det hele. Så værsgo. Okay. Du bruger. Doch. Info til folk udenfor stedet her. Man kan følge landsmødets afvikling direkte. Den på dansk hedder den en generalforsamling 2024, og på grønlandsk hedder den Atatsmersonger 2024. Så der er 2 forskellige kanaler på YouTube, man kan trykke sig ind på afhængig af sprog. Så på den måde så kan man følge med på både grønlandsk og dansk, afhængig af hvilken kanal man plukker sig ind på. I er generalforsamling 2024 dansk, hedder den på YouTube lige Inuit Ataqatigiit Facebook-gruppe, som I skal trykke jer ind på. Qallunatua tigungira. Qana? Yes, qana.
Godmorgen alle sammen, og jeg håber, at I har sovet godt. Tak for i går. For vores film og vores sammenkomst i går. I dag er det første dag på landsmødet, og det hedder jo selvfølgelig, hvad hedder det, dagen for lokalforeningerne. Og det er dem, der står for velkomsten, og formand for Inuit Ataqatigiit Aasiaat. Hun byder velkommen Marianne Sørensen Larsen. Tak. Jeg vil gerne nævne først, at vi er rigtig stolte over, at Inuit Ataqatigiit i løbet af 45 år har kæmpet for at opnå sine politiske mål, og at man så i den forbindelse har stiftet partiet her i Aasiaat, og det er en glæde, at vi igen kan samles her 45 år efter. Ærede medlemmer, ærede hovedbestyrelse, ærede delegater. På vegne af Inuit Ataqatigiit Aasiaat vil jeg gerne byde velkommen til det ordinære landsmøde. Det er helt på sin plads, når der er gået 45 år, at det er her i byen, hvor stiftelsen skete, også kan blive fejret i denne weekend. For 45 år siden, da Inuit Ataqatigiit blev stiftet, var målet et selvstændigt Grønland. Et land, der bliver styret af sit eget folk, og som styrer sin egen udvikling, lige så vel som man ligestiller sig med alle andre. Og det er flotte mål, og det er ting, vi i dag genkender, når vi snakker om Inuit Ataqatigiit. I løbet af de mange år, hvor man har kæmpet og arbejdet politisk, har man siden stiftelsen af partiet arbejdet for at opnå forbedringer på forskellige vis, fordi vi bliver nødt til at se på tingenes tilstand og realiteterne i forhold til vores selvstændighedsproces, så må vi også se på hele kloden under et, og at vi skal stå stærkt, hvis vi skal være selvstændige. Vi ved ikke, om vi har mistet selvstændighedsånden, men det, jeg mener, tiden er inde til, er, at Inuit Ataqatigiit siden stiftelsen, som har kæmpet for de her ting, skal kigge tilbage og lave en evaluering af, hvad det er, der er det vigtigste. De forskellige politiske mål, man har sat sig for i Inuit Ataqatigiit, har man ikke sat nogen datoer for. Så derfor så mener vi, at vi skal sætte en tidslinje ind i forhold til, hvad det er, vi skal have opnået i forhold til tidspunkt fremadrettet arbejde. For eksempel ved vi, at jordkloden bliver opvarmet, og også, at vi står ret specielt i forhold til trafik internationalt, fordi vi bor her, hvor vi ikke bare lige kan gå over land til andre steder. Altså, hvor forfædre har kæmpet for, at vi skulle fremstå som et eget folk. Og det er det, vi stadigvæk kæmper for. Hvis vi skal indfri de forskellige politiske mål, vi har sat os for, så må vi sikre de slædespor, vi skal køre af. Vi har mange udfordringer, og vi har mange problemer, men det betyder ikke, at vi skal holde op med at sætte os mål, vi ønsker at indfri. Vi skal have
modet og viljen, men vi skal også ture sige de ting, som andre måske ikke synes er skønt at høre på. Vi skal opfordre hinanden til at blive bedre, og vi skal vise solidaritet og støtte hinanden. Fordi uanset hvad, så må vi danse sammen. For især hvis vi skal indfri og opnå nogle af de mål, vi har sat os for. Jeg håber, I får en masse godt ud af det her i løbet af weekenden, og I kommer godt hjem igen. Og med disse ord kan jeg kun ønske jer et rigtig godt landsmøde. Tak. Vi siger tak til AIA's formand, Marianne Sørensen Larsen, og går videre. Og vi skal selvfølgelig også blive velkommen til de sidste, der er dukket op her. Og dem, som ønsker tolkning, kan få lyttebøffer på her. Og med hensyn til følgere uden for ASIAT, kan vi sige, at man kan tage ind eller plukke sig ind på Facebook-gruppen Inuit Ataqatigiits hjemmeside, og så kan man trykke på livestream, hvor der er 2 forskellige kanalspor. Man kan vælge den danske eller den grønlandske. Og det er selvfølgelig med overskriften Landsmøde 2024. Men vi skal videre. Nu skal vi til Anne Hansen, borgmester i kommunen Qaqortoq, som vil byde velkommen. Ærede delegerede til landsmødet til Inuit Ataqatigiit, formand Inuit Muttiborg Ede og Aqaluk Lønge, der var den første formand for Inuit Ataqatigiit. Og til også velkommen til alle observanter og andre, som følger med her. Jeg er glad for og stolt over, at jeg kan byde jer velkommen her til ASIAT midt i kommunen Qaqortoq. Tillykke alle sammen til 45 års jubilæet, og tusind tak for i går, hvor vi efter at have set film fik en god indholdsrig tale, der måske flyttede nogle tanker hos nogen fra Inuit Ataqatigiits første formand. Hvis vi tænker på det, der skete i 1976, så var det en anden tid. Der var andre udfordringer. Byen Qutlisset var lige blevet lukket ned, og vi var en masse unge mennesker på 15-16 år, der gik rundt i cowboybukser med trompetbukser, parkerfrakker og støvler med høje hæle, fordi det var det, der var moderne dengang. Og vi skulle jo have langt hår, også drengene. Det var jo en tid, hvor man affolkede en masse bygder og flyttede befolkningen ind til byerne, og vi er efterkommere af disse. Men det var også på en tid, hvor staten systematisk affolkede en masse bygder, som blev tvangsflyttet til byerne. Som følge af statens anlægsprojekter, så kom der også en masse tilkaldte medarbejdere udsendte, som boede i ghettoer og barakker. Jeg husker, at vores forældre deltog i den spirende politiske opvågning, der var dengang, fordi på den måde så kunne de vise deres utilfredshed med de politiske beslutninger, de synes var dårlige, og med hensyn til den fjernstyring, der fandt sted. Jeg kan huske, at vores mødre især begyndte at arbejde sammen for at forbedre børnenes vilkår, fordi det var strenge tider dengang. Jeg kan huske, at der var en masse unge, som var taget på uddannelsesforhold i Danmark, som vendte hjem.
Fordi de ville modarbejde det dengang gældende politiske forhold, at der var gennemsyret af fjernstyring. De unge, som skabte denne politiske debat, de rejste hjem, og nogle af dem rejste til Asien. Og jeg kan huske fra dengang, at vi blev indkaldt til møde i forsamlingshuset i Asien, og hele ungdommen fyldte hele forsamlingshuset dengang til det møde. Det var dengang, jeg kan huske, at Akraluk Lynge, afdøde Jens Geisler, Seth Markussen, Malik Høgh, Miki Sistad, Johan Joensen og mange andre, som jeg mødte første gang dengang. Og det var så stiftelsen af Inuit Ataqatigiit, vi var med til som ganske unge. Mig og min veninde, Malina Nguaq Markussen, vi var lige blevet, Malina Nguaq var lige blevet tvangsflyttet fra Qutqisset. Og hun kom så med i bestyrelsen, den første bestyrelse. Det var så, at vi som ganske unge deltog i den politiske bevægelse, og i 78 der blev Inuit Ataqatigiit stiftet som landsorganisation. Der er så gået 45 år, og vi støtter stadigvæk partiets politiske arbejde aktivt. Der var nogle bestemte ting i Inuit Ataqatigiits arbejdsprogram, som dragede mig, nemlig ejendomsretten til undergrunden. Som grønlændere så ville man gerne opnå ejendomsret og bestemmelsesret over levende og ikke levende ressourcer. Fordi det handler om, at vi skulle udvikle samfundet til at blive selvforsørgende i større grad, og at man kunne hjælpe de svage. Men det var også vigtigt for mig at se på udfordringer med hensyn til ligestilling mellem kvinder og mænd, og ikke mindst, at der var en målsætning om, at det arktiske folk går ud i den store verden med fred i sindet og med fred som mål. Hvis man skal anerkende et folk, særskilt folk, så skal man også anerkende deres kultur, deres sprog og deres traditioner. Og det er det, vi har gjort. De første 25 år i partiets levetid var meget udfordrende og ganske hårde nogle gange. Det var ikke nemt at overbevise folk om partiets målsætninger, og der blev brugt mange ressourcer på politisk arbejde dengang. I 2009 fik vi så mulighed for at påtage os det største politiske ansvar og værve os noget erfaring, fordi vi har opnået ganske imponerende politiske resultater. Således har vi i dag posten som formand for hele Naalakkersuisut. Vi har formandskabet for Inatsisartut, og ud af 5 kommuner, så har vi 3 borgmestre. Så vi har rigtig mange medlemmer i bygdebestyrelserne også. Men vi skal være glade og også stolte over, at vi har påtaget os førerskabet og magtovertagelsen i politik i Grønland. Men stoltheden over lederskabet, det er ikke tilstrækkeligt. Lederskab i politik, det er også at påtage sig et stort ansvar, som kræver dedikation og også et overblik, da ansvaret omfatter utrolig mange opgaver, som man skal have fokus på. Og derefter selvfølgelig er der selvfølgelig ansvar og pligter med det politiske lederskab i forhold til, at man har et land og et samfund, og det kræver selvfølgelig en stor arbejdskapacitet. Et af de store forpligtelser i den henseende, det er kontakten til og med inddragelse af befolkningen. Inuit Ataqatigiit har opnået ganske mange politiske mål og betydelige resultater med sit arbejdsprogram siden stiftelsen for 45 år siden. Og mange af de ønskede politiske ansvarsområder, de er blevet hjemtaget fra staten og er fortsat under tilpasning og udvikling her.
På det sociale område, så har vi også skabt store resultater, synes vi, især i forhold til samfundets svage stillede grupper. Der er løbende oplysning om folks rettigheder, lige så vel som bevidstgørelse af, at vi er en del af det globale samfund, er blevet tydeligere og også mere klart de her år. Ligestilling mellem kønnene har undergået et markant fremskridt. Grønlands placering på verdenskortet er blevet gjort mere kendt. Vi har ganske store fremskridt i samfundet. Vi har selvfølgelig udfordringer stadigvæk, men det er nogle andre udfordringer, vi har i forhold til for 45 år siden. Men én ting har ikke ændret sig. Det er, at vi ikke er blevet flere grønlændere i løbet af den tid. Os, der er født i 50'erne og 60'erne, vi var de store årgange, og vi har i løbet af 80'erne født færre børn, end vi gjorde tidligere. Men vi har desværre altså også set, at helt unge grønlandske piger fik opsat spiraler uden deres egen samtykke, ligesom nogen er blevet steriliseret. Og det har blandt andet fået fatale konsekvenser i forhold til, at mange kvinder simpelthen ikke kunne få børn. Det er vigtigt, at vi arbejder for at gøre det attraktivt at have flere børn, fordi det bliver vi nødt til. Det er et af de stykker arbejder, vi bliver nødt til at gøre noget ved. Der er en masse grønlændere, der flytter til Danmark i dag. Man siger, at der er over 17.000 grønlændere, eller mellem 17 og 22.000 grønlændere, der har flyttet til Danmark. Nogle tager udgangspunkt i at få flere pensionspenge, når de flytter til Danmark. Så derfor så ønsker vi jo selvfølgelig herfra, at man skal se på disse forhold. Ledigheden er blevet erstattet med en mangel på arbejdskraft i disse år. Og overalt så er der også veluddannede grønlændere, som fungerer alle mulige steder. Måske er der for mange, som har fået tildelt førtidspension, som ellers er i stand til at udføre et stykke arbejde. Vi ved, at der er rigtig mange asiatiske folkegrupper, der flytter til Grønland. Og vi ser på deres rettigheder i forhold til, at de har et andet sprog. De taler ikke grønlandsk, men de har stadigvæk menneskerettigheder. Der er flere andre forhold, vi skal se på. Ved hensyn til kommunikation på verdensplan er vi kommet hinanden tættere, som vi plejer at sige. Og vi har også en masse sociale medier og internettet, der binder os sammen. Så vi er ikke afskåret fra resten af verden, som vi har været tidligere. Eller følt, at vi havde været afskåret tidligere. Det er vi ikke længere. Og også smittespredning af forskellige sygdomme er jo også noget, som kommer herop hurtigere, end det gjorde i gamle dage. Som sagt, så er det ikke nok at være stolt af at være i førertrøjen, hvis man har en masse stykker arbejde, man skal have gennemført. Vi skal hele tiden opdatere og forny vores arbejdsgrundlag, fordi der er en masse interessante ting, der foregår rundt omkring, og nye initiativer ser vi også, som kan have indflydelse på fremtiden. Så hvis I vil have større indblik i, hvad det er, kommunalbestyrelsen har gang i her, så kan I bare henvende jer til os. Og der er også medlemmer af kommunalbestyrelsen, der er med her. Så afslutningsvis så vil jeg gerne takke alle dem, der har været i førertrøjen for Inuit Ataqatigiit de seneste 45 år. Og en særlig tak skal jeg også gælde til virket som partiformænd for de store arbejdsindsatser, de har gjort. Lige så vel som vi også, selvom vi er trådt tilbage, støtter op om de nuværende
formænd og hovedbestyrelser. Så med disse ord vil jeg gerne byde jer velkommen til Asiat og have et rigtig godt dansmøde. Tak. Så har vi en lille kulturel præsentation. Der er en masse kultur her i byen. Og det er Ole Christiansen, vores velkendte musiker. Han komponerer musik, han digter, han skriver sange, og han er også blevet kendt uden for Grønland, selvom han kun synger grønlandske sange. Han er god til sprog, og vi elsker at lytte til alle hans sange. Velkommen til Ole Christiansen. Ja, tjo. Slang mok. Men det er jo slang mok. Katia Musasuka Katia Musara Inula Musasuka Kalau videonya bisa silang susah lihat dosa silang minulah Musasukan Musawan Sekhajian Sekhajian Kamak Kalau dia lihat bisa sulam susah lihat bisa sulam. Udah sumuko isin na ba? Sumuko isin. Lalu mana sekali salah.
Ja, moin aus so. Udi qoinariorisuaq maangarsutik simarfingertoratsingut taava ingersaqqissuugut massakkut inuataqatingisiulittaasuat mutiport i programmet, og nu er det formand for Inuit Ataqatigiit Mutsi Egeborg, der skal holde sin tale. Og det handler om Grønlands status. Blandt andet. Velkommen, Mutsi på Bade. Kære medlemmer af Inuit Ataqatigiit, kære tidligere formand, og især den første formand for Inuit Ataqatigiit, Lynge, som er her til Lynge, og gæster og deltagere og alle de andre, der følger med. Velkommen alle sammen. Jeg byder velkommen til det ordinære landsmøde her denne sommer i Asiat, hvor Landsforeningen blev stiftet for 45 år siden. Jeg vil gerne takke Inuit Ataqatigiit i Asiat for at have taget initiativ til at stå for 45 års jubilæumsarrangementet, men også landsmødet her. Fordi man i Asiat Inuit Ataqatigiit stået for det for mange år siden. Før jeg kommer i gang med talen, så jeg synes, at vi skal klappe for dem alle sammen. Inden jeg kommer i gang med min tale, så synes jeg, at vi skal mindes de tidligere medlemmer, som er afgået ved døden, og vi skal mindes dem ved at holde 1 minut stilhed. Og det gør vi ved at rejse os op.
Tak. Status for Grønlands politiske udvikling i forhold til Inuit Ataqatigiits arbejde. De hænger sammen. Der er nu gået en masse år fra stiftelsen. Og det vi skal være bemærket, det er, at vi er det største parti. Vi har 3 borgmestre ud af 5 kommuner. Lige så vel som vi har rigtig mange medlemmer i bygdebestyrelserne. Man kan ikke komme udenom Inuit Ataqatigiit. Og derfor så er det arbejde, der er for Grønland, det er også et arbejde, som vedrører, og som er et arbejde for Inuit Ataqatigiit. Og det skal vi tage alvorligt. Kære kammerater, der er nu gået 3 år siden, vi havde sidste landsmøde. Der havde vi lige holdt valg til Inatsisartut og også til kommunalbestyrelser og bygdebestyrelser. Vi havde gode resultater med disse 3 valg. Vi fik 3 borgmestre i 3 kommuner ud af 5. Og vi har opnået fremgang i bygdebestyrelser over hele landet, lige så vel som vi også fik genvalg til Folketinget. Der er sket meget, og vi har opnået mange resultater, men vi har stadigvæk en masse forskellige opgaver, vi skal varetage og gennemføre. Ved sidste landsmøde kan I måske huske, at covid-19-pandemien, corona, betød restriktioner, og det gjorde, at man ikke kunne samles som folk. Og det var ikke kun restriktioner, der ramte os her til lands, det var hele verden. Efter coronapandemien, så er de økonomiske hjul og handlen kommet op i gear, men inflationen har medført priser på varer, der er blevet stærkt stigende. Inflationen skyldes også uacceptable forhold, for eksempel Ruslands invasion af Ukraine, ligesom og også følger af krigen mellem Israel og Hamas i Palæstina. Lad mig benytte lejligheden til igen at understrege, at vi aldrig vil acceptere krig og konflikter. Vi er et parti, der siger ja til fred, og det vil vi fastholde som parti. Og det skal det grønlandske folk også fastholde. Vi skal ikke have militære, vi skal ikke have våben her i Grønland, fordi vores forfædre har sørget for, at det ikke skete. Men altså, jeg har indledt med, jeg har nævnt de internationale forhold, som har store konsekvenser for Grønland. Men selvom forhold ude i verden giver os store udfordringer og konsekvenser, så har vi udført mange opgaver og også opnået mange gode resultater, og det skal vi huske. Vi gik til valg for at skabe forandring. Vi har skabt forandring, og vi har foretaget forandringer, men der udstår stadigvæk opgaver derude. Så lad mig komme ind på et af de resultater, vi har opnået. Anlæg og byggerier og opførelse af huse er sket fra de nordligste bosteder til de sydligste og fra øst til vest. Nogle steder op til 30, hvor der igen er offentlig byggeri. For eksempel i Qasigiannguit, hvor der ikke har været bygget tidligere igennem mange år.
Og det er, hvad naalakkersuisut har realiseret. Der er store byggerier undervejs, opførelse af vandkraftværk til Qasigiannguit og Asiat, udvidelse af vandkraftværker i Nuuk og Tasiilaq er ved at blive opstartet, og det koster rigtig mange penge. Lufthavnsbyggerierne er i gang, og der er truffet beslutninger om endnu flere lufthavne, lige så vel som vi har finansieret lufthavnen i Qaqortoq. Der er store kollegiebyggerier i gang i uddannelsesbyerne, for eksempel her i Asiat for uddannelse er nu vejen frem. Og som følge af stort byggeri ude på kysten og opsving hos det private erhvervsliv, så er arbejdsløsheden faldet konstant de senere år. Og vi er måske ved at nå bunden. Og at vi bliver nødt til at hente arbejdskraft udefra til forskellige opgaver i stor stil. Det har vi været nødt til. Lad mig sige, at alle hænder, der kan arbejde her i Grønland, skal arbejde. Fordi det handler om solidaritet og samarbejde og fællesskab. Det Så derfor er det vigtigt, at vi finder sammen. De senere år, der har fiskeriet kørt tilfredsstillende uden unødige afbrydelser. Der er kommet flere og flere turister hertil, og der er også tydelige tegn på, at turismen fylder mere i vores økonomi. Udover fiskeriet, så har vi brug for at udvikle nye indtjeningsmuligheder. Udover at turismen og råstofindustrien i større grad skal være et supplement til fiskeriet, så har vi også åbnet op for, at vedvarende energi kan være en indtjeningsmulighed, og dette er blandt andet sket gennem stiftelsen af Nunaat Green. Og Inuit Ataqatigiit er jo også kendt for at bane vej for nye ting og nyskabelser, man ønsker at realisere. For eksempel har man stiftet dette Nunaat Green, fordi at vi har brug for at udvikle mere ren energi, som vi også kan eksportere. Under sidste valgkamp og også under sidste landsmøde har vi lagt op til, at der skal indgås forlig på flere områder. Finanslove, de skal vedtages gennem brede forlig i Landstinget i Inatsisartut. Sundhedsvæsenet har vi store udfordringer med, så derfor har vi indgået et forlig med 4 ud af 5 partier i Inatsisartut om at prøve at vende den negative udvikling og tilføre betydelige ekstra bevillinger til sundheden. Vi har i dag ejerskabspolitik for samfundsejede selskaber ved, at man har indgået forlig med de 4 partier i Inatsisartut. Vi er begyndt at forbedre vores pensionsforhold, lige så vel som vi også har fjernet forsørgelsespligten for samboende ægtepar, hvor den ene stadigvæk er lønmodtager, og den anden skal have lov til at modtage sin pension i fuld størrelse. Vi har diskuteret en ny fiskeri og ny organisering af fiskeriet i mange år. Og vi har nu fået langt om længe en ny fiskerilov vedtaget. Vi er også i gang med at udarbejde en ny turismelov, som efterårssamlingen skal tage stilling til. Der er opnåelse af lokales ejerskab, vores største mål for udviklingen for turismen. Fordi vi vil jo udvikle. Vi skal alle kunne leve med den udvikling, vi skaber, og der skal vi som samfund have den største gavn af denne udvikling. Vi har sat spor for reform inden for boligområdet og offentligt ejede udlejningsboliger.
Og vi skal også bekæmpe den stigende ulighed, der er i samfundet. Og derfor så skal vi også til efterårets samling realisere en skattereform. Og dermed så vil lav- og mellemindkomstgrupperne få flere penge mellem hænderne fra 2025, og nogle af arbejderne vil få øget deres rådighedsbeløb med op til 12.000 kroner. Det er nogle af de ting, vi har realiseret, og de procedurer, som vi skal have fornyet, eller de procedurer, der skal fornyes her, har vi ændret på, fordi det er nødvendigt. Vi har altid været imod produktion af uran og udvinding af uran, og vi har også vedtaget, at der er nul tolerance over for uran. Men nu er der altså kræfter i gang, som ønsker, at vi skal slække lidt på vores princip om, at vi ikke vil røre ved uran. Disse mennesker vil jeg sige, at I skal ikke tro, at I kan begynde at underminere vores politiske holdning med hensyn til uran. Vi har stadigvæk nogle ting, der er undervejs, og som skal realiseres i nær fremtid. For eksempel har vi fået vedtaget en ligestillingslov langt om længe, fordi det er vigtigt, at vi skaber meget mere lighed, end der har været i mange år. Uddannelsesområdet er også et af de områder, vi skal arbejde mere intens med, om det så er folkeskole, men også alle andre uddannelsesinstitutioner. De skal være med til at sikre, at alle får en god uddannelse. Børn og unge, som er jo for fremtiden dem, der skal køre slæden. Det er vores fremtid. Det handler om, at vi skal have børn og unge, der har en god livskvalitet. Vi skal have flere tidlige indsatser. Vi skal have meget færre tvangsfjernelser af børn, og mere målrettede bevillinger skal være til at realisere de her ting. Vi er også i gang med at arbejde for at give mulighed for kulturens forskellige brancher at kunne nedsætte sig med det som levebrød, at man kan leve mere af naturen for fremtiden, eller kulturen for fremtiden. Vi er jo på vej ind i en lys fremtid, der giver os mange muligheder, og indimellem vil det være ubehagelige ting, vi skal tage stilling til. Men sådan er det med udfordringer. Nogle gange så må vi træffe upopulære beslutninger. Men sådan er det. De senere år, der er flere uacceptable handlinger, som er sket gennem historien, hentet ud af skyggerne og kommet frem i dagens lys. Og nogle af disse handlinger, der har været uacceptable, er blandt andet, at danskerne har sat spiraler op hos flere tusinde grønlandske piger. Det er forfærdeligt, det er en skandale. Og udover at det er sket, så kan vi heller ikke komme udenom at se på, hvad vi har opnået i dag. Hvis vi skal sige billedligt om samarbejdet mellem danskerne og grønlænderne, så må vi konstatere, at vi er vokset ud af kamikkerne. Loven om selvstyre er et godt stykke arbejde, der er udført på daværende tidspunkt. Men forholdene i dag er langt fra det, som vi i sin tid forestillede os. Og disse forhold har jo lagt forhindringer for vores udvikling, og de skridt, vi skal tage fremadrettet. Især inden for udenrigspolitik og samarbejde omkring det, ligger der forhindringer foran os. Jeg kan som eksempel nævne, at vi på egen
på vores egne ansvarsområder må underlægge os det danske kongerige. For eksempel inden for fiskeriet, der er der internationalt samarbejde. Og der er vi nødt til at forhandle i fællesskab med danskerne og færingerne. Også selvom vi hver især har vores forskellige holdninger, og er derfor i direkte konkurrence med hinanden. Danskerne underlægger sig EU's interesser, mens færingerne forsvarer deres interesser og deres fiskeres interesser. Men her i Grønland, der skal vi også forsvare vores interesser. Og også fordi vi deler det samme hav i forhold til de levende ressourcer, der er i det hav. Status quo er derfor ikke en løsning. Vi bliver nødt til at tage nogle nye skridt fremad. Og vi bliver nødt til at arbejde for at finde nye veje. Og det handler om at være i en god dialog med hinanden. Det er ikke kun Danmark, der skal udvide deres begreber og deres tilgang til selvstyreloven og grundlov. Vi skal også definere her i Grønland, hvem vi er, og hvilke værdier vi vil efterlade, og hvilke værdier vi vil tage med os ud i fremtiden. Og det er det, vi skal tage stilling til. Det er vores pligt. Der ligger også et stort krav til os om, at borgerne skal deltage aktivt i demokratiet, enten ved direkte deltagelse eller ved at være med som debattører, som lærere, pædagoger, journalister, jurister, sportsfolk og kunstnere, hvad som helst, der hjælper med at bygge land op. For vi har blandt andet et udkast til en forfatning, som skal debatteres den kommende tid. Og det er også noget, som Inuit Ataqatigiit har samarbejdet omkring fra starten af. Vi er jo blevet anerkendt som et særskilt folk, og derfor så er det vigtigt at tænke på, at det er vigtigt at have en særskilt grønlandsk grundlov. Fordi det er vigtigt at understrege, at det er befolkningen her, der har ejendomsretten og brugsretten og over alle ressourcerne. Når vi ligger midt i det arktiske område, så er truslerne over for vores land mange, og de kan også blive flere for fremtiden. For eksempel, som vi fik indblik i, da Aqaluk Lynge holdt sin tale efter filmforvisningen. Stormagterne kæmper om magten i Arktis, og det er mere end vigtigt, at vi som land står sammen og forsvarer vores værdier. For eksempel omkring lavspænding. For stormagterne skal vide, at vi og også vores stamfrænder, Inuit, vi lever her og har altid været her, og man kan ikke komme uden om os. Så sagt på engelsk, nothing about us without us. Men truslerne mod vores land kommer ikke kun udefra, i form af geopolitisk ustabilitet og forsynings- og klimakriser. Truslerne kommer også indefra. Polarisering, ekokamre, sort-hvid tænkning er de byggesten, negative og skadelige kræfter bruger, når de skal splitte befolkninger og skabe ustabilitet. Vi er et land, et folk, med samme mål. Vi elsker hver især vores bosteder og regioner, og det bliver vi ved med. Men vi skal også huske, at vi har naboer i syd, i øst og i vest, der gør det samme. Og vi arbejder alle for Grønland,
og med ønsket om, at alle får bedre leveforhold over det hele. Vi er et folk, som sagt, med de samme mål. Så derfor skal vi udvikle landet på fælles grundlag. Lad os samle kræfterne for vores land og for vores efterkommere. Det er ikke kun små grupper af folk, der skal være plads til. Der skal være plads til alle her i Grønland. Og det, der er vigtigt, når truslerne er store rundt omkring i den store verden, så skal vi huske, at hjertet er en muskel, der kan rumme meget og mange. Og der er ikke kun plads til bestemte mennesker eller grupper, som sagt. Vi har lovet forandringer, vi har lavet forandring. Men forandring er ikke risikofri. Der er masser af muligheder og ting, der går i den rigtige retning. Men der er også problemer i landet, som vi skal have løst. Vi er godt i gang, og siden valget har der ikke været emner, vi ikke har tur at røre ved. Alt fra uran til lufthavne, til erhvervsstøtte, fiskerilov, sundhed, nordisk råd, uddannelsesområdet, skat. Ja, vi har set problemerne i øjnene, og vi er begyndt at arbejde med at finde løsninger for disse problemer. Forandringer giver altid modstand. Og især fra befolkningsgrupper, der måske står til at miste magt eller indflydelse, når man ændrer på rammerne. Når væggene ryster, så er det vigtigt, at vi står fast og holder fast i målet. Og det er noget, vi skal kendetegnes med i Inuit Ataqatigiit, at vi er fastholdende. Vi er valgt til at skabe forandring. Vi er valgt til at træffe beslutninger. Vi er påbegyndt en oprydning og er begyndt at lægge arm med forældede strukturer. Og det tager tid. Men arbejdet er ikke slut, og vi er klar til at tage mindst 4 år mere. Vi har masser af arbejde at komme i gang med og færdiggøre. Vi ønsker et bedre Grønland. Vi ønsker bedre levevilkår for befolkningen. Vi venter ikke på, at andre gør det. Vi gør noget, fordi vi tør tage et ansvar, også når der har været modstand. Derfor skal vi stå sammen. Sammen er vi allerstærkest. Og derfor har vi også alle sammen en rolle, vi skal have udfyldt og også udfylde, både i dag, men også i morgen. Vi skal arbejde for en bedre fremtid. Det handler om en fremtid med en masse gode muligheder. Og vi kan kun opnå det ved at arbejde. De ressourcer, vi har som mennesker, lad os ikke bruge den til at splitte hinanden, skabe splittelse, men finde sammen. Lad os finde ting, vi kan blive enige om og have konsensus om, fordi splittelse i enhver befolkning ser vi andre steder. Og vi skal ikke stoppe op og miste modet, fordi andre bliver splittet. Nej, det handler om, at vi skal skabe mere fred over hele verden, og især også i Arktis. Og vi vil gerne invitere alle andre fra hele verden til at se på, hvordan vi har fastholdt freden og ikke krigen her i det arktiske område, fordi vi har kunnet gennemleve de sidste mange tusind år uden krig. Vi bliver nødt til at være et stolt folk i dag, fordi vi har opnået mange ting, selvom vi har udfordringer stadigvæk. Vi har en god tendens til at finde sammen. Vores fællesskab er stærkt, og sådan har det været
været de mange tusind år før os, og sådan håber vi, det vil være mange tusind år frem. Det vigtigste arbejde er at bane vej for dem, der kommer efter os, med hensyn til at påtage sig ansvar. Sådan har vores forfædre gjort, og det vil vi også gøre. Jeg glæder mig til landsmødet, og jeg glæder mig til meninger og holdninger og drøftelser og debatter. Vi er klar til de næste år. Lad os vise, at vi har ressourcerne og at vi kan. Tak. Tak til vores formand. Vi skal have en præsentationsrunde. Og jeg kan sige til folk, der følger med udefra, YouTube, hvis I er på den danske. Der følger med via YouTube på dansk, skal I følge med på IA Generalforsamling Dansk. Nå, jeg havde glemt at tænde for mikrofonen, men nu er jeg her. IA er Dansk 2024. Vi skal have en lille præsentationsrunde, inden vi holder en lille pause. Og det var en info i forhold til YouTube-streamingen. Dansk kanal og grønlandsk kanal. Men tolken vil ikke oversætte, da det bare er navne, der skal siges, og også hvor de kommer fra. Så derfor så vil tolken spare sin stemme de næste 10 minutter. Mutspau bede i noget, der kan sige sig der så. Bedre järjellä. Piikinnessä vara. Naya, neilon. Kalustetaan mitä hukkuu. Narsarsormingaana punga kisemasik numlejarpunga. Sillä mitä on Rose Christiansen, Anna, Pinusplatartynilaspa. Julian Andersen, sisimøringaani syylsysyn. Loive Larsen, nomingaani, nominuytrasin silittasu. Onus, manitsumingaani. Kipis Jaakko, kahigam inui atarasi. Annette Bertelsen, Sapfanguaningaan. Ujo Petersen, kommunalafsamlingsommingaani. Minä bestaansimilaasta. Naja Pedersen Løbert, kommunalbestyrelsen vil altså der endelig er min egen lidt af Sjøsøsningen. Joo, Peter pensionissa smil inui atarasiningaani. Han siger, at jeg på magten ingaani. Kertils, der kunne der mingaani. Mingaani. Uli Johansen i Kamionik, men Rachmarutsen i Lalta. Jo, Claus Nordplan. Presidenten kommunalbestyrelsen i dag. Aya Kemnitz, Folketinget med Lars Opdag, NIA. Jeg hedder Jette Gottlieb, og jeg er gæst fra søsterpartiet Enhedslisten, De Rødgrønne i Danmark, og sidder i Folketinget. Anta, tilsin, sappangai i tisimilu. Nunah, tisimilu, tasui. Peter Løstrup, Umenemi. Adam Christensen, Indsakkuviraf.
Taa Larsen, Inuit Ataqatigiit. Ivart Nielsen aun sen kullorsuaq kisiamassakkululissaniippunga initsarnilisiniisutilaasutaallugu. Christian Jeremiasen initiatiivilaasortaq kommunalbestyrelsevililaasortaq. Peter Olsen sisimiormivaluarpun kisianni asianni Inuit Ataqatigisinnerluit inatsarniulaasortaaguga kommunalbestyrelsevililaasortaallugu. Mimi Carlsen, inatsarsiultaasuat, manitsormiuiluarpunga kisianmassak nuumnaavaqarpunga. Mekissuk Tumasin Qanamingaani inatsisortunilaasortaq. Ipaluk Lønge, inatsartunilaasortaq nuumingaani. Jens Ole Nathan Nielsen, Iduliarmio, Mannaate kommunalbestyrelsevililaasortaq. Niels Stadesen Ilulissanik Aunnaate kommunalbestyrelsevililaasortaq. Kjert Møller, Raportumingaani. Asartitanuilaaunga. Ipaluk Jacobsen Larsen, Nanortalimmiunga Massaqqaartuk Leilaqarpun kommunalbestyrelsevililaasortaq. Ja, Thomas Jelikum Leilaqarpunnerutsuunilaasortaq. Ammaq Espositsen, Norsami. Morsfeld, Qeertarsuit ja nulaqarpum aqutsisin ilaasortaq. Erika Madsen, Ittoqortormi. Susanne Emanuelsen, Qatortaq attuiqaatiqataa. Knud Petersen Appettimingaani tuqataa. Regina Elbistrup, Tasisamingaannapunga. Nunaqarfun aqitsinsiulittaasiuma tassiusarpuntarmiinil. Lis Møller, Iluissani Inuit Ataqatigitsiulittaasuat. Niels Christensen Asiat AIA kommunalbestyrelsevililaasortaq. Anguaq Hansen, asianni Inuit Ataqatigisinnerluit. Agatha Rafaelsen, Asiak. Marianne Vest Larsen, Asiak. Kommunalbestyrelsevililaasortaq. Nivi Heinmann Fremsen sisimiormiorqeqata kommunalbestyrelsevililaasortaq. Siulersiusunernilluarmailaasortaq. Pens Rosensen Kittuffimmi aningaasuusuunga Aunnaate kommunalilaasortaaunga iluissaningaannerlunga. Anne Hansen, Asianni Inuit Ataqatigiit siulersuisuun aningaasuusuunga taava Kattuffimmiarma аллаттааллунга borgmesteriuammaat kommunalqertala. Aqaluk Lønge Asianni Inuit Ataqatigiit ataqqanermi ilaasortaq. Aqaluaq piigiged Asianni Syymansiammimingaanni. Täällä Suleqatingakka, inappaalaartissap Suleqatikka, Loisolvi Emanuelsen, Aina. Angutted Rak, Weber Christensen, Mads Pedersen. Täällä Suleqatissamut aamutlutlutlutluni Suleqatingiumaakkan kanut, Aminguartaat Petrusen, Aina.
tässä tinnassa on kakkosautelta lynge. Oqalitsi tiitaraun. Taakkuutulluutuni takusussaamut taava unikkallanginnitsinni ulluqsinnera ingerlattussaavarput pulinuts nunaqarfiit siuarsarnissaapillumi sumasiuqatigittussaammut oqalugiartumik aallarniisoqarlunik taanna ulluqeqqatilumaningerlassoo тассани нунақарфинниаққутсусули илаасо тақарпугут таамаамаама тассани оқаллини миама тоқатаримаарситтуутсуусунгу Efter præsentationsrunden, så er der en lille forklaring om, hvad programmet indeholder frem til frokost. Det er bare at kigge på programmet. Og så er det også sådan, at vi har kaffemæk for befolkningen i eftermiddag. Men det kan vi lige se, det kan I se i programmet. Men vi har pause frem til klokken 10, så I skal være på jeres pladser klokken 10 igen. Så er pause.
Ja. Qulingorpoq. Pilersaarut malillungu ingerlaqqittussaavugut. Ingersanqinginitsinni aqutsineq tunniutissuara tassa isumasiоqatiginnermi aqutiussaqarpungut. Taannaavorlu aminguartaal Pitrusen takanna isumasiоqatiginnermi aqutiussarput. Sikilluaqqusiuk aminguartaal Pitrusen. Imma naamangila. Quyana. Isumasiоqatigiinneq maannakkut aallartissavarput. Isumasiоqatigiinnerup immikkoortuat siulliat. Tassa quliinniit ulloqeqqatatungaanu ingerlassorutaanna. Tassani aallarniilluni oqalugiartoqassooq taava kingorna isuma assiingitsut soorunami tusarnissaat naatsorsuutigissavарput. Immaqa aallartippallaanginnitsinni qanuperiuse qassanerluta oqaluttuarilaarsinnaavara tassa saqqumiisoqassooq taavalu kingorna saqqumiussaa taanna tungavigalugu isummat assiingitsut tusallattaarnissaa naatsorsuutigissavарput. Imannak takorloorpaa ingerlatissallugu aallartitaqarfinniit imaluni ataqatigeeqarfinnii aallartitat siulliullugit isummersort nermi aallarniisilaariarlugit soorunami tamassaama peqataassuusi. Maani korfaannaavi sangilagut maani uyameriallutal pisassuugut arpaqattaassuu mikrofoni atorlugu. Jeg giver mikrofonen til den, der beder om ordet. Inden vi afslutter første del af seminaret inden ved 12-tiden, skal vi lave en slags evaluering, en kort status på, eller referat af, hvad det er, der skal indstilles til. Jeg er ikke i tvivl om, at det bliver tydeligere under formiddagen, hvordan og hvorledes man skal lave den korte ikke opstramning, men det er selvfølgelig bygderne, vi skal snakke om. Og først er det formand for IA Idasiusak, Regina N. Bistrup, som også er bygdebestyrelsesformand. Værsgo, Regina. Hej alle sammen. Først vil jeg gerne sige, at jeg er stolt over alle mine venner blandt andre bygdefolk. Jeg er utrolig stolt af mine medborgere i vores bygder. Mange af de mennesker, der bor i bygderne, de vender jo aldrig hjem igen, når de tager afsted for at tage en uddannelse. Men så er der dem, som bor i storbyerne, som arbejder meget loyalt og som passer på tiden. Og mange af dem besidder høje stillinger og har påtaget sig et stort ansvar
Og jeg vil gerne takke alle disse velfungerende medarbejdere. Scenariet for bygdernes fremtid. Jeg er blevet bedt om at komme med nogle fremtidsudsigter. Det er jo almindeligt kendt, at vi desværre i mange bygder og i yderdistrikterne i Grønland har store problemer. Det handler om seksuel misbrug og krænkelser. Det handler om selvmord, boligproblemer, anbringelse af børn uden for hjemmet, euforiserende stoffer er blandt nogle af disse problemer, jeg kan nævne. Som bygdeborgere, der har jeg altid forestillet mig, og også altid ønsket, at alle og enhver har en ret til at have en bolig, således at man har et hjem, som man selv har ansvar for og kan leve trygt i. Trygge og glade børn, hvor man tager hånd om deres rettigheder, og hvor man støtter op om børnenes skolegang. Trygge forældre, som har gode indtægter, og som betaler deres økonomiske forpligtelser, og som måske har en opsparing, og dermed har gode forestillinger om fremtiden. Vi har folk med uddannelser, eller mennesker, som ansvarsfuldt passer deres arbejde, selvom de ikke har en uddannelse. Det er det, jeg kalder folk med et godt liv. Der er 2 billeder. Et foto og en tegning. Det er de huse, som man opfører ude i bygderne. 2 forskellige typer. Et sundt liv forestiller jeg mig, at vi altid har ret til. Nemlig at have et sundt liv. Når vi bliver syge, så er der nogen, der tager sig af os. At vi har et trygt liv, og også at vi med en aktiv krop kan holde forskellige sygdomme på afstand, og også at der er sports- og minihaller for idrættens muligheder, og at vi også på alle andre områder har gode muligheder, for eksempel inden for kulturen. Vi holder jo sportsarrangementer, vi laver festivaler og mange andre forskellige initiativer har vi inden for de kulturelle områder. Så det er blevet betydeligt bedre at leve i bygderne, men det er stadigvæk nødvendigt med forebyggende indsatser. At der bliver taget godt vare om vores ældre medborgere i bygderne, således at der bliver bygget ældreboliger, så vi kan få glade og trygge ældre medborgere. Fiskeri og fangst. Der er det vigtigt, at vi har et velfungerende erhverv. Hvis alle fisk, der bliver fanget, kan indhandles, så vil det gavne os alle sammen økonomisk. Vi skal ikke nøjes med at tale om værdiforøgelse, men realisere værdiforøgelse. Udvikling af indhandlingssteder, forbedring af service på alle områder. Al slags fangst skal kunne købes i landets butikker, og det skal være varer her fra vores land, som er de billigste at købe. Fri fangst bør der være, hvor man fanger det, man har behov for, så folk selv kontrollerer den fangst, de udøver. Dermed så får de også forbedret deres levevilkår gennem salg af deres fangster, og der er bedre økonomisk omsætning her til lands. Man vil på den måde få bedre råd til at afdrage en gæld eventuelt, og det vil også give lettere levevilkår. Med hensyn til infrastruktur og med hensyn til veje, affaldshåndtering og kloakering, der har jeg altid forestillet mig, at vi har gode veje, som man ville kunne køre på uden de store problemer. Vi skal have udstyr, der virker, og også at man uden at have problemer kan køre affald ud til dumpen, hvor man brænder det, der kan brændes af. Forbrændingsanstalter, som kan brænde affald året rundt,
og som gør, at affald ikke bliver blæst væk, og også hvor bygdebeboerne selv planlægger deres opgaver, uden at man mangler materiel og materiale. Og det bør være departementet fra centralt hold, der finansierer disse indsatser. Dermed så kan kommunerne i større grad også på en meget bedre måde gøre og lave deres forebyggende indsatser, og vi kommer væk fra at have problemer med affaldspladserne. Og vi vil få en bedre aflønning. Og så får man også en løn, fordi man bliver ansat. Man får en løn, man kan leve af. Der bør være kloakker i bygderne. Vi bør have træk- og sliptoiletter og rindende vand som alle andre. Vi må gøre, hvad vi kan for at få forbedret vores levevilkår. Bygden bliver renere, hvis vi gør det. Vi vil ikke længere efterlade lorteposer overalt i bygderne. Vi vil få et sundere liv og et miljø udenfor, som er mere sundt. Det bliver nemmere at få fat på og også bruge ferskvand, og man bruger ressourcerne på en sundere måde. Så også at leveforholdene er blevet bedre. Det er det, jeg forestiller mig. I dag er der mange bygdeborgere, som mangler en bolig, og som har medført, at 3 generationer kan bo under samme tag. Børn bliver opdraget af op til flere voksne personer. Det har sine fordele, men også sine ulemper. Og desværre så er der altså også tegn på, at det er fra en af de allernærmeste familiemedlemmer, som desværre udøver seksuel misbrug af børnene, og de bliver fortiet, fordi det også er dem, der forsyner familierne i hjemmet. Forsørgerne. Man frygter at anmelde forholdene, fordi man ikke kan tale åbent om de her forhold. Og desværre så bliver børnene utrygge, varerne er dyre, og på den måde bliver leveomkostningerne højere. Desværre så må vi bruge mange kræfter på at blive hørt fra sundhedsvæsenet, når vi bliver syge. Der er mange mennesker, der bliver ignoreret med deres helbredsmæssige problemer. Man giver ikke tilstrækkelig hjælp, og vi må bruge mange ressourcer og kræfter, før vi overhovedet kan modtage hjælp. Det er utrygt, og sådan skal det ikke være. Vi har alle et lige værd, men man behandler os som ingenting. Det sker, at manglende behandling af syge medfører, at patienterne bliver uhelbredeligt syge. Hvor ældre, som bor i bygder, uden i de bygder, hvor der ikke er ældreboliger, de bliver så flyttet til alderdomshjem ind i byerne. Det er ikke godt altid, for de ældre, de kan få hjemve og savne deres øvrige familie. Fiskerne forestiller mig har fået det bedre. Fartøjerne og jollerne er veldrevne. Der er kommet bedre joller. Fisk og fangstdyr hører sammen i fødekæden, og som følge af kvoteringer af fangstdyr er levevilkårene i dag blevet meget hårde. Nogle samfund har svære vilkår. Der er jo begrænsninger og restriktioner på mange ting, og den enorme gæld stiger fortsat. Leveomkostningerne er uhyggeligt høje, og da livets opretholdelse kører på en ikke tilfredsstillende måde, så får det uheldige følger. Fiskernes fangst er faldende, fordi der er hvid- og narhvaler overalt, og de forstyrrer fiskeriet. Hvalerne spiser også mange tons fisk om dagen, fordi de jo er i samme fødekæde. Mange problemer har store problemer med deres affaldshåndtering. Forbrændingsforbuddet har medført, at der findes store dønner af affald overalt. Lossepladserne er fyldt til randen, og det stinker over det hele. Det resulterer i et usundt liv og også usunde vaner. Lorteposer spredt over hele bygden, hvor der løber væske ud. Der mangler kramerkøretøjer og andet materiel.
Og der er krav om kørekort, som medfører forskellige begrænsninger ude i bygderne. Vi mener, at vi får en utilfredsstillende og også ukoordineret service. Begrænsninger af mulighederne. Det er jo myndighederne, der bestemmer disse begrænsninger. Det betyder magtesløshed, skam og afmagt. Bygdeborgerne, de skal væk fra topstyring fra kommunerne og fra selvstyret. Kommunerne og bygderne skal have mere selvstyre. Vi bor i vores bygder, og vi ser, hvad der sker. Vi ved, hvilke muligheder der er, og vi lægger selv planer, uden at nogen stiller os forhindringer i vejen og forsinker os. Dermed så kan bygdebestyrelserne komme væk fra at være kransekager og begynde at udvise handlekraft. Der kommer forhindringer ind på alting, og når kommunernes tekniske forvaltninger styrer forholdene. Og det har givet os problemer, for eksempel med materiel, men det er altså åbenbart blevet normen, for det er et stort problem i kommunerne. Især i Avannaata Kommune, hvor der er mange bygder i det nordligste Grønland, og disse materialer og materiel er dyre. Endelig så bliver bevillingerne til bygderne fordelt hvert år, og bygderne de styrer jo selv disse tildelte midler. Og det er disse forestillinger, jeg har som bygdebeboer, og det er det, jeg har forsøgt at fortælle om, hvordan virkeligheden er ude i bygden. Jeg har ikke taget alt med, men det kan jo komme frem under debatten. Tak. Tak til Regine for hendes præsentation. Det er meget klart, det du siger. Så det er godt, at du har splittet det op i visioner og forestillinger, og også hvad realiteten og virkeligheden viser. Jeg er ikke i tvivl om, at de delegerede her kan forholde sig til det. Men nu åbner vi mikrofonen for folk, der har lyst til at tage ordet. Der er en masse nye ansigter for mig, for mit vedkommende. Og vi vil lige gøre et eller andet, for jeg kan se, hvad det er, I hedder, for jeg kan ikke læse jeres navneskilte på afstand. Lad os få en debat, der er livlig og god. Det forestiller mig, at vi kan gennemføre, fordi vi har et smukt vejr udenfor. Måske er det repræsentanter fra bygderne, som ønsker at tage ordet først. Ja, I skal bare... Det er Gert. I skal bare bruge jeres navneskilt til at... Jeg er fra Gunnar. Lidt nord for os. Tak for fremlæggelsen, Regine. Vi som bygdebeboere har problemer med. Vi har kun 23 km mellem Agunnaaq og Aasiaat, men når man skal til læge, så skal man jo selv fragte sig ind til byen. Og hvis man tager afsted fra Agunnaaq med de offentlige trafikforbindelser, jamen så skal man hele vejen forbi Igammeut, Rasiering, Nuit og andre for at komme til Aasiaat, medmindre man selv betaler for at sejle fra Agunnaaq de 23 km til Aasiaat. Men hvis det er, man bliver sendt afsted fra sundhedsvæsenet, jamen så skal man jo benytte de offentlige trafikforbindelser, og det betyder, at man skal bruge flere dage på at komme til læge i Aasiaat, når man bor i Agunnaaq.
Jeg mener, at man skal have de her ting i baghovedet, når man tænker på et forbedret sundhedssystem over hele Grønland. Vi har for eksempel også i forhold til ældre medborgere, hvor vi blot placerer ældre på alderdomshjem inde i byerne, fordi vi ikke har ældreboliger i bygderne. Det er også et stort problem. Regine er også inde på for eksempel børnepasningssituationen. Nu ved vi jo også alle sammen, og det siger statistikkerne også, at folk så småt er begyndt at flytte fra bygderne. Bygderne er stille og roligt og langsomt ved at få færre og færre borgere. Vi har også udfordringer i forhold til klimaforandringer, hvor vi i gamle dage kunne tage afsted på isen med hundeslæden. I dag er situationen den, at isen ikke lægger sig, og der er åbent farvand eller halvåbent farvand, som gør det besværligt at fragte sig selv frem og tilbage. Hvis det var, at man kunne forbedre transportforholdene også, ville det være rigtig godt. Jeg kan også komme ind på mange andre ting, men andre skal også have mulighed for at tage ordet. Tak, Gert. Så er det Adam Christensen. Han er fra Innarsuit. En bygd ved Upernavik op nordpå. Med hensyn til Regines præsentation handler det om bygdeliv og yderdistrikterne også. Det er meget genkendeligt, det hun siger. Og vi har store udfordringer og problemer. Vi har mange bygderepræsentanter her. Som er med her. Så jeg håber, at man kan komme ind på mange andre ting også. Med hensyn til fiskeriet og fangst. Det er noget, jeg kan forholde mig til. Med hensyn til fiskeriet. Altså, det er jo forskellige fisk, man hiver op. Men det er kun hellefisken, der kan indhandles. Så det er altså kun, når vi fanger en hellefisk, at vi kan få penge for den ved at indhandle den. Men der er masser af andre fisk, som sagtens skal have en økonomisk værdi. Men det kan vi ikke indhandle. Dem smider vi ud til hundene, eller gør noget andet ved, så vi ikke får nogen indtjening på dem. Det synes jeg er en forkert balance. Mens vi er i førertrøjen, så mener jeg, at Inuit Ataqatigiit bør forpligte sig til at skabe nogle flere indhandlingsmuligheder for bygdefiskerne og deres økonomiske muligheder. Det bør ikke kun være hellefisken, man kan indhandle og producere. Fordi vi ved også, at hellefisken kan komme i risiko for at blive overfisket. Der er allerede små tegn på, at de hellefisk, man hiver op, er for små eller mindre. Og med hensyn til fangst. Fangst i dag. Især når jeg tænker på erhvervsfangerne og fiskerne i yderdistrikter og i bygderne.
så er det jo stort set sælskindet, man kan få indhandlet og tjene lidt på og få indtjening. Alle mulige andre produkter kan man desværre ikke indhandle på nogen måde, fordi der ikke er nogen, der producerer de andre produkter, der egentlig kan komme ud af det. Men for fremtiden, så bliver vi nødt til at forholde os til, hvordan og hvorledes man kan organisere fangsterhvervet til at blive et mere selvhjulpet økonomisk, således at man kan leve bedre af det. Der bør være flere muligheder for afsætning af forskellige produkter fra naturen, fra fangerne og fiskerne. Det handler om at skabe vej for at give muligheder for, at fiskerne og fangerne kan få forbedrede økonomiske indtjeningsmuligheder. Det er det, der er vigtigt. Der er mange andre vigtige ting selvfølgelig, når man tager udgangspunkt i Regines præsentation. Men det er vigtigt, at vi får en varieret debat. Så det var det, jeg forholdt mig til. Tak. Tak til Adam. Og den næste er Edvard K. Aronsen fra Gullorsuaq. Nord for Upernavik, Regina. Tak for din fremlæggelse. Når man er fra en bygd, især i Nordgrønland, så må vi sige, at det er omsorgssvigt, vi har været udsat for. Det må jeg sige direkte. Altså, vi har de dårligste vejanlæg i bygderne. Vi har de største udfordringer med hensyn til affaldshåndtering. Vi har store udfordringer i forhold til alt det arbejde, der skal udføres, som vi alligevel ikke kan løfte. Men altså uanset hvad der sker i de større steder, så føler bygderne, at man er blevet svigtet, og man bliver overset. Så derfor så må vi sige, at bygderne de ønsker også at være med i udviklingen. Bygdebefolkningen de vil gerne have det lige så godt som alle andre og have de samme muligheder. Så derfor så synes jeg, det er vigtigt, at vi snakker om mere lighed og ligeværdighed i forhold til, at økonomien og udviklingerne kan ske alle steder. Fordi uanset hvad, så er det jo et spørgsmål om, at vi skal stå for mere selvforsørgelse. Og hvis det skal lykkes, jamen så skal man ikke glemme, at der bor en masse mennesker i bygderne, som har gode muligheder for at blive selvforsørgende, hvis man giver dem de rigtige muligheder. Hvis vi skal blive et selvstændigt folk i et selvstændigt land, så bliver vi nødt til at gøre op med de forskellige restriktioner og begrænsninger, vi har inden for fangst og inden for fiskeri. Altså, vi kan jo ikke kun snakke om byggeri og anlæg og fiskeri. Der er jo flere andre ting, vi sagtens kan udvikle på. Men jeg er rigtig glad for, at man har modet og viljen til at arbejde for forbedringer på de her områder. Hvis vi skal blive selvstændigt land, så må det grønlandske folk blive selvstændige først. At man kan blive mere selvforsørgende og sørge for sig selv, før man kan få et selvstændig nation. For eksempel har man i vores nabolande, hvor man også har fangsterhverv, andre måder at fordele fangsten på, og også organisere sig på en lidt anden måde, som jeg synes er interessant i forhold til, at de oprindelige fiskere og fangere kan få mere udbytte af deres indsatser. Vi ved jo, at
at vores forfædre er overlevet på grund af fangstmulighederne her. Spørgsmålet er, om det vil være den samme situation mange tusind år frem. Men det grønlandske folk har brug for at tage et skridt fremad i den rigtige retning, både helbredsmæssigt, i forhold til at spise mere grønlandsk mad frem for eksporteret mad udefra. Vi ved, at kræftsygdomme er noget, som tager livet af rigtig mange mennesker. Altså, hvis det var, at man ikke havde så mange begrænsninger på fangstdyrene, og man blev nødt til at ty til eksporteret mad, jamen, hvis det var, at man blev fri for det, så kunne det være, at vi fik færre sygdomme af den slags. Så derfor så må Inuit Ataqatigiit være i spidsen for at arbejde for, at udviklingen sker på en måde, så beboerne eller borgerne i yderdistrikter og bygder også nyder det at have fokus, men også at man organiserer sig med mere lighed for øje. Altså vi ved jo, at når man begrænser antallet af nedlæggelse af et bestemt dyr, så kommer så vokser de i bestanden. Lige så vel som hvis vi piller ved fødekæden et eller andet sted, så har det konsekvenser for resten af fødekæden. Og jo færre sæler vi fanger, jo mere fisk spiser de og konkurrerer med os. Jo flere sæler vi kan fange, jo flere hvaler vi kan nedlægge og spise, jo flere fisk er der også at fange for os. Så det er sådan nogle ting, vi skal overveje. Men vi har selvfølgelig både mod og kræfter til at arbejde videre med de her ting. Som vores formand sagde, at vi bliver nødt til at arbejde hver især, men også at vi i fællesskab løfter. Det, der er vigtigt, det er, at vi lægger alle kræfterne sammen, men også at man udvider det fokus, man har i forhold til, hvordan man virkelig realiserer de her skridt, der er vigtige for en bedre fremtid. Tak for ordet. Tak, Edward. Så det handler om udvikling af fiskeri- og fangsterhvervene. Men som Regina også var inde på, sociale forhold. Der er flere, der ønsker ordet. Qeqtarsuatsiat, Motsvets. Jeg fik ikke lige fat i fornavnet. Nu når jeg finder under akuttisurikkien sakkelmissa Regines oplæg giver os tanker. Giver os nye tanker. Ikke bare nye tanker, men andre tanker. Jeg bliver meget berørt af det, hun fortæller i forhold til, hvordan virkelighedens situation er i bygderne. Men det handler mest om Nordgrønland og yderdistrikter. Jeg mener ikke, at situationen kun er sådan i Nordgrønland. Jeg er fra Qeqtarsuatsiat syd for Nuuk. Og dette oplæg fra Regine der må jeg bare sige, at til Regine og jeg alle sammen, at de problemer, der vedrører, som Regine snakker om, gælder yderdistrikter og bygder i Nordgrønland. Det gælder også i Midtgrønland og længere og andre steder. Det er genkendelige problematikker, du kommer med. Selvfølgelig kommer man også ind på uddannelse med hensyn til, at man er blevet sejlet agterud i forhold til folkeskoleresultater.
for eksempel vores folkeskole i Qeqertarsuaq, så blev man nødt til at lukke skolen på grund af problemer med skimmelsvamp, og nedlukningen skete inden sommerferien startede. Det var midt i forårets undervisningsperiode. Vi ved ikke, hvor de nye elever og de nuværende skoleelever, hvor de skal gå i skole, når de starter igen i august. Vi ved ikke, hvad der sker. Så selvfølgelig kan man snakke om fiskeri og fangst. Der er mange ting, vi kan genbruge og bruge bedre. For eksempel også skabe mere forøgelse ved indhandling af fisken, hvor man laver produkter af fiskehoderne, som i dag blot bliver smidt ud. Det er jo det samme som at smide penge ud i havet. Så det handler om, at vi skal se på, hvordan og hvorledes vi kan forøge indtjeningen på de ressourcer, vi hiver op. Vi føler, at vi bliver stillet i venteposition, når vi bor i bygderne. Det er meget trættende. Det er jo som om, at vi blot venter på, at nogen skal tage teten. Sådan en situation må vi komme ud over. Fordi når det er rigtig dejligt vejr, jamen så er vi jo rundt over det hele og sejler rundt i farvandene og inde i fjordene og ser mange ting. Jeg håber, at det her landsmøde blandt andet vil være med til, at de fylder rygsækken op med masser af arbejdsopgaver og også visioner for fremtiden. Så tak for, at jeg kunne få ordet. Tak. Det er rigtigt, at det er dejligt, at nogen ikke taler overfladisk om tingene, men taler direkte konkret om, hvordan tingene er. Ole fra Iqaluit. Kort. Vi har fryseanlæg, Høje Grønlands fryseanlæg i vores bygd. Den har været propfyldt de første par måneder, så nu kan man ikke indhandle mere dertil. Vi skal have større fryseanlæg, således at de kan rumme de indhandlinger, som bygdefiskerne gerne vil indhandle. Det andet, det er jo de her natrenovationsposer, som vi kalder det pænt, og når vi i daglig tale bare kalder dem for lorteposer. Det må vi altså gøre noget ved. Fordi det kan jo ikke være rigtigt, de skal ligge der på land, og nogle af dem ligger og flyder ud i vandet. Så tak for ordet. Værsgo. Eller velbekomme. Og så er det næste. Hans Jeremiasen, Yaqarpunarsuq. Jeg vil gerne sige tak til Regine for hendes oplæg, som vi blev meget rørt af. Jeg har 2 ting, jeg vil sige. Transport, befordring. Vi har en ugentlig helikopter ankomst om vinteren i Nierqunarsuq. Vi er omkring 230 borgere, der bor i Nierqunarsuq. Det er først her de seneste få år, man er begyndt at flytte fra bygden. Vi har altid været omkring 300 borgere der. Måske er grunden til, at folk flytter fra stedet, at man har dårlige trafikale muligheder.
Lige så vel som der er udfordringer med muligheder for indhandling for fiskeriet og fangsten. Der har været besøg i Nærrung-Naksugat, og det var på et tidspunkt, hvor vi stadigvæk var rigtig mange mennesker, og man kunne jo undre sig over, hvorfor at der ikke sker mere, når at der ikke kommer mere besøg fra for eksempel Naalakkersuisut og andre, når det så er sådan en stor og driftig bygd, og med så mange mennesker, der bor der. Men når jeg har sagt det, så med hensyn til fiskeriet i nærheden af Kangaatsiaq og i nærheden af Nærrung-Naksuk er der en masse forskellige fisk. Og vi får ikke islæg. Der kommer ikke is inde i fjorden om vinteren længere, så det betyder, at der stadigvæk er en masse fiskeri, der kan være i gang. Vi indhandler i Kangaatsiaq. Der er godt nok et fiskeanlæg, men det er kun torsk og fjordtorsk, man modtager der. Når Kangaatsiaq bliver ufarbar om vinteren, så kan man ikke længere indhandle hellefisken, som Kangaatsiaqs fiskeanlæg modtager og indhandler. Men vi bliver jo så udelukket, afskåret fra at indhandle i vinterperioden, fordi Kangaatsiaq, man kan ikke komme ind på grund af isforholdene. Det går ud over fiskefartøjet. Der er nogen, som nærmest med livet som indsats gør alt for at indhandle for at få en indtjening ved at forsøge at lande deres fangst på indhandlingsanlægget i Kangaatsiaq. Der er en, man er i gang med at udbygge anlæg, eller hvad kalder man det? Således at man kan indhandle flere forskellige slags fisk, og ikke kun dem, jeg har nævnt tidligere. Når Kangaatsiaq bliver farbart, så kommer alle fiskerne fra bygderne omkring Kangaatsiaq og indhandler i stor stil og fylder op. Men der er altså flaskehalsproblemer, og det er en stor udfordring. Så vi håber, at vi kan få et kæmpestort fryseanlæg i Kangaatsiaq til at afhjælpe på situationen, så fiskeriet ikke stopper. Niels Davidsen er næste. Hun nævner talerækken. Værsgo, Niels. Tak for et klart og tydeligt oplæg fra Regina. Jeg er medlem eller formand i teknisk forvaltning i kommunalbestyrelsen. Så med hensyn til de udfordringer og problemer, vi har med affaldshåndtering og natrenovation, det er et kæmpestort problem, vi kender til i hele Nordgrønland, således som Regina var inde på. Det er altså et omfattende problem, vi står med. Vi skal ikke glemme, at man i 21 forbød afbrænding af affald.
Det handler om, at man besluttede sig for at samle al slags affald, hvor man skulle fragte det her affald ind til de store forbrændingsanstalter. Det var det, der var planen. Men vi begik en fejl dengang. At før man var klar til at komme i gang, så havde man en lovgivning, som blandt andet forbød afbrænding. Altså når man brænder de her ting af på dumpen, jamen så stinker det. Undskyld, men jeg er lidt i vildrede om, hvad det egentlig er. Nå, det der med, at man ikke har måttet brænde affald af. Der kom et tidspunkt, hvor man på et kort tidspunkt måtte brænde noget affald af, men det blev så inddraget igen. Altså når det er os, der sidder i førertrøjen, så bør det være nemmere at gennemføre forskellige tilladelser. For eksempel gør det nemmere, at det kommer af med sit affald. Det nytter ikke noget, at man venter en måned på at få en tilladelse til at brænde noget bestemt affald af. Det skal man søge om, og så venter man, mens affaldet hober sig op og bliver uhåndterligt. Så derfor så mener vi, at så længe at transporten af affaldene til forbrændingsanstalterne ikke er optimalt, jamen så bliver man nødt til at give midlertidig tilladelse til at brænde affald af ved dumpen. Altså, han fortæller om, hvordan der var ledes. Man planlægger i 2025 at håndtere affaldet. Vi har fået 3 måneders tilladelse til, at affaldet kan brændes af. Så efter 3 måneder, så står vi med det samme problem. Igen i forhold til, at affaldet hober sig op. Så mens vi er her sammen, og mens vi har styrepinden, så bør det være hurtigere og nemmere at få tilladelse til at brænde affald af hensyn til sundheden for resten af bygden og miljøet. Vi er glade for, at fiskeriet går godt. Med hensyn til arbejdskraft i bygderne, for eksempel affaldshåndtering, der mangler vi tit folk, vi kan rekruttere i Avannaata Kommune. Lad os bare sige, at det er svært at konkurrere med en lille fiskefisker. Men fordi at der er mange bygdebestyrelsesmedlemmer, der er med her som delegerede, så mener jeg, at det er på sin plads at snakke om de her ting, og hvordan vi kan forpligte hinanden. Fordi uanset hvad, så er der altså brug for at få noget arbejdskraft, der kan varetage de her forskellige arbejder, der skal udføres. Tak. Juliane Enoksen. Der er en masse, der vil have ordet. Juliane. Tak, Regine. Vi bliver nødt til for Inuit Ataqatigiit, at vi ikke accepterer krænkelser
Især når vi tænker på børn og unge. Vi skal huske på, at når de her ting kan være sket, mens man er barn, jamen, så betyder det, at man bliver handicappet på forskellige måder i forhold til ungdomstid, men også i forhold til at have en fremtid og uddannelse og et almindeligt liv. Så vi må sige, at det accepterer vi aldrig nogensinde sker. Med hensyn til tvangsfjernelse af børn, det koster kommunerne en masse udgifter alle steder. Det der med at tvangsfjerne børn fra deres familier, gør vi på grundlag af det, man gør andre steder uden for Grønland. Jeg mener, vi bliver nødt til at tænke på, hvordan og hvorledes vi kan gøre det lidt bedre i forhold til især dem, som har store ressourcer, de familier, der er ressourcestærke, som kan være med til at afhjælpe og hjælpe de mindre ressourcestærke familier. Især hvis der skal være misbrugsbehandling i en familie, jamen så bør det være muligt, at en ressourcestærk familie træder til, i stedet for at tvangsfjerne barnet fra familien. Vi ved jo, at når vi er ude i naturen, så henter vi en masse kræfter på forskellige vis. Det handler om, at vi skal have et behandlingssystem for misbrugere, som passer til vores folk, og som passer til den måde, vi er på. Fordi hvis det skal batte noget, så bør der jo være en positiv konsekvens af de tidlige indsatser, vi ønsker at gøre. Men vi kan jo se billedet tegne sig. Naturen bør vi bruge som behandlingssted. Og med hensyn til boligbyggeri, der ved vi, at der over hele Grønland er gang i ungdomsbyggeri og byggeri til unge. Fordi det bør være det, som giver udslaget til, at folk ønsker, at der sker mere i en bygd, at der er boliger, men at det giver mere arbejde, og det giver flere udfordringer, og det kan i sidste ende betyde, at flere flytter til bygden, og på den måde gør det muligt at udvikle stedet på et nyt grundlag. Og selvfølgelig husker vi de bygder, der har været velfungerende, men vi har for mange bygder, der har for store udfordringer, men de ligner til dels hinanden. Nå, men det er talerækken, hvor jeg blot nævnte, at det ville være godt at høre fra andre dele af Grønland. Jeg er fra Upernavik, bygd. De problemer og udfordringer, der nævnes her, er nøjagtigt det samme, der hvor jeg kommer fra. Med hensyn til affalds... Raninnaus. Affaldshåndtering er et stort problem. Affaldet ligger alle steder. Rundt om husene. Man er begyndt bare at samle sit eget affald rundt om sit hus. Vi snakker alle sammen om, at vi skal være sundere. Men da man forbød afbrændingen fra dumpen, så mener jeg, at man skabte et nyt onde,
ved at affaldet ligger rundt omkring og forurener alt muligt. Os, der bor i bygderne, vi har så dårlige vejsystemer, at vi ikke engang kan få fragtet større affaldsdynger væk. Så på den måde så smider man affaldet langs vejen. Så vi har affald, der dynger sig op langs vejene. Stigerne. Det er jo meningen, at man skal afskibe affaldet, som skal fragtes med skib til forbrændingsanstalt. Men mens vi venter på alt det sker, så stinker det over det hele. Og når jeg tænker på vejsystemerne, så har vi altså alt for dårligt vejsystem til også at kunne forestille os at anskaffe os materiel med køretøjer, der kan fjerne affaldet. Det kan ikke engang lade sig gøre, fordi vi ikke har et vejsystem, man kan køre ordentligt på. Så dårlige vejsystemer gør, at man ikke kan håndtere det affald på en ordentlig måde. Inuit Ataqatigiit er i førertrøjen i dag, så vi bør have mulighed for at komme med forbedringer på det her område og finde løsninger på dem. Med hensyn til hellefisken i Nordgrønland, så er det guld. Han har sagt, det er det, man lever af, det er det, man satser på udelukkende. Alle fiskere går efter hellefisken. Jeg mener, at man skal se lidt mere varieret på det. Altså, når man er bygdebeboer, så er det jo også et spørgsmål om at ville at skulle leve på de kvoter, der er givet til fangstdyr. Og fordi vi har så store begrænsninger og restriktioner på fangstdyr, jamen, så betyder det, at folk ikke tager hensyn til hinanden, men at man farer afsted, og der kan ske forskellige ting, som man ikke er forberedt på, fordi at alle bliver presset. Da jeg var barn, hørte jeg ofte, at en fanger kunne nedlægge 8-10 hvidhvaler om dagen. Er de forsvundet, disse narhvaler og hvidhvaler i dag? Nej, der er stadigvæk masser af hvidhvaler og narhvaler. Så det skal vi overveje. Jeg har stoppet talelisten. Den er temmelig lang, men Anne Hansen, tak. Tak for et godt debatoplæg, du kom med, Regine. Med hensyn til affaldshåndtering og transporten af det, så lad os se lidt tilbage, hvor man i gamle dage havde en postmand, der med kajakken bragte breve frem. Selvom der kun er 23 kilometer mellem Aasiaat og Agunnaq, for eksempel, den nærmeste bygd, så er der store udfordringer i forhold til de offentlige trafikforbindelser. Det kan tage dage at komme fra Aasiaat til Agunnaq, hvis man skal sætte sin lid til de forskellige muligheder, der er af det offentlige. Vi bliver nødt til at se mere på og
læse, hvordan servicekontrakterne kan skrues sammen til at servicere de mindre steder lidt bedre. Jeg vil gerne opfordre naalakkersuisut og Inatsisartut medlemmer til at overveje de her servicekontrakter, man indgår med private selskaber. At man tilpasser det til passagererne og ikke ser ensidigt på, hvordan og hvorledes. For eksempel så ved vi jo også, at det kystskib fra Ittuk, som sejler op og ned ad kysten, hvis der er forsinkelser på grund af vejrlig eller andre ting, jamen så er det de mindre anløb, de mindre steder, det går ud over, så hopper man over. Og det mener vi ikke kan være rigtigt. Det giver en skævvridning i forhold til, hvordan folk bliver befordret frem og tilbage. Og i og med, at vi har også et turisterhverv her til lands, så mener jeg, at vi har nogle udfordringer, vi skal se på, som naalakkersuisut bliver nødt til at se på. Det er blevet sagt, at intentioner og lovgivning ikke altid følges ad. For eksempel, at man havde nogle restriktioner og begrænsninger, fordi loven trådte i kraft, før man egentlig var nået dertil i det virkelige liv. Vi har store bestræbelser på at få håndteret affaldsdyngerne ordentligt her den her tid. Men vi bliver nødt til at arbejde tættere sammen. Jeg har oplevet, at debatten om fiskeriloven, der lige er blevet vedtaget, vi skal huske, at vi har Royal Greenland, som er samfundsejet, og som har forskellige anlæg forskellige steder i bygderne. Men vi bliver nødt til at stille spørgsmålstegn ved, om Royal Greenland som en virksomhed og som en koncern både skal være konkurrencedygtig, men også være udviklende. Vil de det, og kan de det? Eller satser de mere på deres eget ved og vel, frem for at udvikle mulighederne andre steder? Det er et skisma, som vi bliver nødt til at forholde os til. Altså, hvor er det, hvor Greenland skal lægge penge og gøre noget, og hvor skal de ikke? Jens Ole Nathanielsen. Man kan godt lade sig skrive op på en venteliste, hvis det er. Ja, vi har store udfordringer. Vi har mange problemer. Jeg ser det alle steder på mine rejser, også til bygderne. For eksempel, at når man bliver pensionist eller så gammel, at man ikke kan sørge for sig selv, at man bliver nødt til at blive tvangsflyttet til en by på alderdomshjemmet. Det kan selvfølgelig også være ældre eller andre, som har forskellige sygdomme eller lidelser, der gør, at man skal tage vare på dem. For eksempel på plejehjem. Altså det gør jo ondt på os som familiemedlemmer,
at vi har et ældre familiemedlem, vi ikke kan hjælpe 100%. At det gør utrolig ondt på en, at vi måske må indse, at vores ældre bedstefar eller bedstemor bliver nødt til at flytte ind på et alderdomshjem langt væk fra familien og det daglige liv. Altså, vi skal se på, hvad der er værdifuldt og hvad der ikke er værdifuldt. Det er ikke kun det, der giver penge, der er værdifuldt. Vi ved, at ældre har behov, uden at flytte til en by væk fra familien. Altså spørgsmålet er, om man kunne lave en ordning, hvor der er noget mere hjemmehjælp, eller nogle støttepersoner, eller et eller andet, hvor man aflønner folk til at passe på at de ældre, der ønsker at forblive i deres bygd. Således at man ikke bare flytter dem væk fra deres dagligliv. Hvis vi lægger 1 million på bordet, der er 20 bygder i Avannaaq her i Nordgrønland. Hvis det var, man sagde 1 million, så er der 50.000 til alle bygder. Altså, de penge kan bruges i de små, men skabe positivitet. Jeg tænker også, over den debat, der er i forhold til aktørdelen af Nordgrønland op, den store nordgrønlandske kommune, Avannaaq Kommune op i 2. For eksempel fra Qaanaaq til Ilulissat er der 1000 kilometer. Altså, vi ved jo ikke, hvordan livet er i Ilulissat, når man selv kommer fra en lille bygd midt i det hele længere nordpå. Altså, det er en kommune, hvor man forsøger at behandle alle ens, selvom de har vidt forskellige levevilkår, afhængig af, hvor de bor. Hvor er de folkevalgte, der vil tage beslutninger på baggrund af de ønsker, vi har? Selvfølgelig skal vi spare, men altså, vi skal passe på, at vi ikke kommer til at knække borgernes muligheder for at være med. For hvis det handler om fællesskaber, og vi alle sammen skal løfte i fælles flok, jamen så må vi jo gøre det anderledes, end vi har gjort. Vi bliver nødt til at udvide demokratiet. En afslutning. Affaldshåndtering. Vi har jo besluttet os for en reorganisering. Inatsisartut har jo besluttet at lave en lovgivning. Men der er meget at komme efter. Vi må gennemse den omorganisering. Fordi der er ikke forbedringer på det her område. Måske skal man sætte sig et 5-årigt mål om, at vi inden for den her periode skal opnå det og det og det, sådan så vi tvinger os selv og forpligter os selv til at evaluere, om man har opnået det, man har sat sig for. Altså, man kunne starte op i de lokale steder, og så kan man i sidste ende forholde tingene til landets øverste beslutningstager. Så er det Regina, der har bedt om ordet.
klokken løber hurtigt, så I skal ikke tale længe og svæve derudad, men forholde jer kort og konkret. Personaleboliger til sundhedsvæsenets ansatte i bygder ude af distrikter. Der er der store udfordringer også. Inuit Ataqatigiits vedtægt, der siger, at man skal sørge for at arbejde for mere ligestillet liv for alle. Men der må vi jo sige, at vi sejlede agter ud. Fordi at man bliver nødt til at bo sammen i de her mindre personaleboliger, der er for sundhedsvæsenets ansatte, hvor der ikke er boliger til de enkelte. Med hensyn til trafikken, altså der, hvor jeg kommer fra, der er der ikke noget bådværft, så hvis en jolle går i stykker, så kan vedkommende ikke komme ud og sejle. Og flere må vente i årevis for at få repareret eller få en ny jolle. Hvis det var, at vi havde et lille bådværft, hvor man kunne forbedre de her ting, udbedre de forskellige små reparationer, der kan være, jamen så ville det jo også lette en masse menneskers liv. Det, der også er vigtigt, det er, at vi rent mentalt er robuste og stærke. Vi har jo befolkningen har været igennem mange forskellige forfærdelige ting. Men uanset hvad, når vi ser på hinanden og kigger hinanden i øjnene og erkender tingenes tilstand, så kan vi også blive styrket af situationen. Og derudover så må jeg sige, at med hensyn til kristendommen og religion i det hele taget, og kirkens folk, der har vi udfordringer med at få en kateketuddannelse på plads, så vi kan få gudstjenesterne til at køre normalt. Vigisuk Thomasen fra Qaanaaq. Tak, Regine. Vi elsker narhvaler og hvidhvaler. I gider dem ikke, men det gør vi. Vi kan ikke sejle. Vi kan ikke fiske hele året rundt i Qaanaaq, fordi på grund af islæg. Men når isen er ved at vige og bryde op, jamen, så kommer narhvaler og hvidhvaler. Og det er jo det, som vi nærmest overlever på. Vi ved, at restriktioner på nar- og hvidhvaler betyder utrolig meget svært for mange familier. Der er mange familier, der bliver ramt skævt af de her restriktioner, hvor nogle familier måske, hvor deres forsørgere ikke har haft nogen indtjening i måske 2, 3, 4 måneder frem mod juletiden. Med hensyn til det offentliges ejendele, altså selskaber, for eksempel Dusas, Nukissiorfit og andre, der er det blevet utrolig langt til hovedkontorerne for os, der bor i yderdistrikterne. Før i tiden, der havde de lokale afdelinger, hvor man bare kunne komme og få forbedret tingene. Sådan er det ikke længere i dag. Vi bliver nødt til at bruge vores kommunikationsmidler for at få snakket med en læge, og hvis det er, at vi skal snakke med alle mulige andre, så er det telefonen eller e-mailen, og der er internetforbindelser, der er stabile. Der er også udfordringer i forhold til indlogering, indkvartering, inden man skal fragtes videre, for eksempel i sundhedsvæsenets regi, hvis man skal på hospitalsophold, jamen, så bør der også være muligheder for, at de her syge patienter kan overnatte et sted, mens de venter på at blive fløjet på hospital.
Men det er sådan nogle ting, jeg mener, at de enkelte yderdistrikter, de enkelte bygder og byer og kommuner skal komme med forskellige forslag til. Men altså, i Qaanaaq, der er det kun fiskeriet, der kan gennemføres, når islæg er der. Så det er meget begrænset, hvad det er, man kan hive op af havet, når man ser på et årshjul for Qaanaaqs vedkommende. Altså de her restriktioner og begrænsninger, det gør altså utrolig meget dårligt for mange familier, fordi der er jo ikke mange andre indtægtsgivende aktiviteter, man kan ty til, når man bor der, hvor jeg bor. Så det er Ludvig Larsen. Nu hvor klokken er 11:15. Jeg vil gerne opfordre de sidste i talerækken til at komme med forslag til, hvad det er, vi skal gøre. I stedet for at kun snakke om, hvad problemerne er, men hvad det er, man skal gøre for at løse tingene. Men altså, vi kan jo høre, at det, som Regine sagde i sit oplæg, var velkendende for alle. Så kom med nogle forslag til løsning. Tak for de ting, du... Qaninnerular til Daruk. Vi har andre udfordringer, for eksempel tabuisering. Vi ved, at der er rigtig mange, der aldrig nogensinde anmelder krænkelser af hverken børn, unge eller voksne mennesker på grund af tabu. Vi skal gøre, hvad vi kan for at aftabuisere det her, for ellers så kan vi ikke finde løsningerne, og vi kan heller ikke forebygge. Vi kender statistikkerne, vi kender tallene for, hvor forfærdeligt det ser ud med hensyn til seksuelle krænkelser. Især når vi tænker på børn, så er det forfærdeligt at forestille sig og se på, hvordan man i virkeligheden, hvor mange børn der i virkeligheden bliver udsat for de her forfærdelige krænkelser. Det må vi altså gøre, hvad vi kan for at sætte en stopper for. Så kommer du ind på tvangsfjernelser af børn fra hjemmene. Det er jo et udfordring for hele Grønland. Vi bruger op mod 0,5 milliard kroner hvert år på at tvangsfjerne børn fra deres familier. Jamen, hvis man kunne bruge de penge til udvikling og forbedringer, så ville det jo selvfølgelig være så godt og givetigt. Men jeg kan jo se, at børn, der bliver tvangsfjernet fra hjemmene, jamen det løser ikke problemerne. Mange af de voksne, der krænker, kan blive udsat for forskellige former for behandling, men det er ikke altid, at det går op i en højere enhed. Altså, der kan komme så meget tilbagefald også. Og vi ved også, at når en krænker har været i behandling et andet sted og kommer tilbage til bygden igen, jamen så kan den her forfærdelige opførsel fortsætte. Så vi har et kæmpe stort problem, vi ikke engang kender det eksakte omfang af. Så vi må gøre, hvad vi kan overhovedet for at gribe ind her.
Med hensyn til passagerbefordring og transport af fiskeprodukter blandt andet, det er et problem over hele Grønland. Med hensyn til servicekontrakter og det at indgå dem, det må vi evaluere, fordi man bliver nødt til at se på, hvad det er for en nøgle, man skal tage udgangspunkt i forhold til, hvem det er, man tager hensyn til, når man indgår en servicekontrakt. Altså, hvis jeg bor i Kulusuk og skal til Nuuk, hvis ikke jeg kan blive fragtet for eksempel fra Kulusuk til Nuuk, så må jeg vente i 3 dage, før jeg måske kan blive fragtet. Altså, der er forskellige dele af de her servicekontrakter, som jeg ikke synes tager det hensyn, der er nødvendigt. Så jeg synes, vi skal evaluere på de her servicekontrakter. Og som det er blevet sagt af andre, jamen så skal vi råbe det højt ud til alle, at vi aldrig accepterer nogensinde krænkelser og misbrug af børn. Men altså, vi må gøre, hvad vi kan for at aftabuisere. Vi må åbne munden og begynde at tale om tingene. Tak. Så er det en Motsfeldt. Der var, når jeg lund, gik jo alle så slog Gert Møller. Der besøgte Amma. Så rigtig der var med slunget. Tak. Altså, vi har aftaler med forskellige selskaber. Vi har et selskab i Sane, som skal stå for affaldshåndtering i Nordgrønland. Altså, med hensyn til vores affaldshåndtering, så er det sådan, at der kommer ind med et skib, som får betaling for så mange dage for at få affaldet ombord og sejle det væk. Men desværre så kunne alt affaldet ikke være ombord, så vedkommende blev nødt til at efterlade noget af det affald, der ellers skulle afskibes. Altså den måde at servicere på, hvor for eksempel de her mennesker, der tager sig af affaldshåndteringen i bygderne, de har nogle mærkelige kontrakter i forhold til, at man kræver af dem, at de kan arbejde dag og nat uden at have hvile. Fordi man bliver nødt til at tage hensyn til vejrlig og mange andre ting. Vi har selvfølgelig udfordringer i forhold til klimaforandringer, men det er nødvendigt at gennemføre nogle forskellige undersøgelser i forhold til almindelige menneskers behov og hvad det egentlig koster at leve enten i en by sammenlignet med, hvordan det er at leve i en bygd. Med hensyn til trafikale umuligheder, har han har sagt, det er så forfærdeligt, at vi ikke får flere anløb og kan planlægge at komme afsted og tilbage igen. Det handler jo ikke kun om mennesker, det handler også om medicin til medicindepotet og forsyning af varer og alt muligt. Hvis det var, at man havde en samlet besejling og forsyning, i stedet for at enkelte enheder forsøger at overholde deres forpligtelser over for samme bygd, så kunne man jo koordinere tingene på en lidt bedre måde. Det bør være muligt at koordinere sig igennem sådanne problemer, sådan så
man kan udnytte det, at et skib skal afsted til en bygd. Med hensyn til dem, der bor andre steder, eller som er for eksempel ældre, der er flyttet ind til byen på alderdomshjem, de har hjemvæg, så det halve kan være nok. Mange bliver syge og har det psykisk skidt, fordi de er blevet flyttet ind væk fra familien og fra bygden. Hvad er det for nogle løsninger, vi skal finde på det her? Det er jo ældre mennesker, der har givet hele deres liv til samfundet, til lokalsamfundet. Vi bør betragte dem som undervisere, som har en stor viden, og som vi bør benytte aktivt, i stedet for at sende dem afsted, fordi vi ikke har et sted, vi kan passe på dem i bygden. Tusind tak. Der er mange støtteværdige ting, der bliver sagt her. I Sydgrønland er situationen ikke meget anderledes. Vi har meget affald, der hober sig op. Med hensyn til sundhedsområdet, så har vi de samme udfordringer med manglende sundhedsservicering og manglende tandlæge-tjek. Så har vi også udfordringer med folkeskoleelever, som bliver nødt til at blive flyttet ind til byerne, når de når en vis klasse, og væk fra familien og far og mor. Det kan jo ikke være rigtigt, at det bør være sådan, at man kan færdiggøre folkeskolen i den bygd, man bor i, frem for at blive sendt afsted som 10, 11, 12-årig. Jeg kan høre, at der er store udfordringer og problemer med affald rundt omkring alle steder. Jeg mener, at vi i bygderne har andre muligheder. For eksempel bruger vi der, hvor jeg kommer fra, forårsrengøring, hvor alle hjælper hinanden, når vi rydder op og samler affald. Og rengør miljøet omkring os. Og på den måde så viser vi jo også, hvad det er, vi finder værdifuldt, og hvad vi synes, der er vigtigt. Vi kan jo ikke bare stå og se på, at affaldet hober sig op, så derfor så finder vi sammen og hjælper hinanden systematisk hvert år. Der er en masse andre ting, jeg gerne vil ind på, men det bliver så lige det, jeg siger nu. 이방약지학생이 телефони 어땠어요? 우왕가 느끼야 문남 안 맞지킹. 아, no. 이 맛도 되게. 가봐요. Vi mangler fornyelse. Hvem kommer med nye tanker og nye idéer? Ja, for eksempel har vi store udfordringer i forhold til de store turistskibe, der kommer. For eksempel, der er krav om, at man ikke længere må bruge tung fuel, eller hvad det er. Men altså, det virker som om, at de her restriktioner der, hvor vi skal passe på naturen og miljøet, at det ikke gælder for charterskibene. Nu vil jeg gerne høre noget, der tyder på, at det er løsningsmuligheder, man vil komme med.
Kan vi gøre noget, som kan vække vores tanker? Jeg fattede ikke rigtigt, hvad det var, men det var bare for at få folk til at røre sig lidt, tror jeg, og måske forholde sig til at være mere konkret i forhold til løsningsmuligheder. Men det er jo i morgen, vi skal stemme om forskellige ting. Jeg kan høre, at man er meget enig i mange af de ting, som Regine fremlagde. Det er svært at bo i en bygd og være bygdeborger. Det er mange forskellige ting, man kommer ind på, hvor der er problemer, der skal findes løsninger på. Sociale forhold, uddannelse, trafik, erhverv, miljø. Men jeg kan også høre, at der er en masse andre gode ting, man kan se på og tage udgangspunkt i, som man ikke ser i bygderne og større steder. For eksempel, at man i Najas bygd finder sammen hver eneste forår og laver forårsrengøring over det hele. Så nu vil jeg gerne åbne for en snak, der skal indeholde, hvad det er, vi konkret skal gøre for at få fremskridt for bygderne. Det er jo vores hovedtema, men det jo indeholder jo mange ting. Så jeg vil gerne høre jer, om der er nogen her, der har tanker om, hvad det er, vi konkret kan gøre for at komme med anbefalinger til fremadrettede tiltag eller fremskridt. Så det skal vi debattere frem til frokost. Tak. Affaldshåndtering, bygge og anlæg i bygderne. Hvis der skal være forbedringer, så bliver vi nødt til at starte med bedre vejforhold først. Det er ikke længere nogen nyhed. Det har vi jo snakket om i rigtig mange år. Vi bliver nødt til at starte fra scratch. Jeg er enig med det, når jeg sagde, hvor man som bygd kan finde hinanden hurtigere og hjælpe hinanden og i fællesskab gøre en lille indsats. Med hensyn til Kullorsuaq og affaldshåndtering, der må jeg rose dem for deres tålmodighed, fordi de har rigtig dårligt vejnet. Og derudover så har de også kæmpe store problemer med affald. Så derfor bliver vi nødt til at prioritere vejnettet først i første omgang, så vi kan komme frem og tilbage og gøre det, vi skal. Og servicekontrakter for trafikken skal vi også evaluere og gøre bedre næste gang. Vi har jo set forskellige steder, også på Facebook, at folk bliver sat af midt i det hele, og inden de når frem til deres destinationer osv. osv. Så det er ikke lige nemt at bo i en bygd. Tobias Bianco. Vi skal kigge ind i fremtiden, og det er det, jeg vil høre noget om.
Vi ved, hvad vi har af forhold i dag, og vi ved, at der er mange forskellige slags udfordringer og problemer, men jeg vil gerne høre, hvad det er for nogle løsningsmuligheder, man ønsker at vi skal arbejde videre med. Så op jer. Vi har hørt, at hvor stor udfordring af affaldshåndteringen er på Vestkysten. Altså ved Tasiilaq, Østkysten, hvor jeg kommer fra, så bliver affaldet transporteret ind fra bygderne og ind til Tasiilaq. Og jeg kan kun anbefale, at bygderne gør det samme på Vestkysten, hvor de så at sige skiber deres affald afsted ind til nærmeste by. Han taler østgrønlandsk, og det er ikke altid, jeg lige... Når det er flyforbindelser, at det er alt for sårbart, og nogle gange så er det ikke engang vejret, der sætter stopper for beflyvning. Det kan være teknik, fordi man ikke kan forbedre et eller andet fly, eller mangler en reparation. Med hensyn til sejlads, så er det jo sådan set kun fiskeriet og forsyningsskibene, der kommer. Selvfølgelig ser vi turistskibe komme forbi, men de kan ikke lægge til, fordi der ikke er nogen havneforhold, der gør, at de kan lægge til, så de kan ikke komme i land. Og det betyder, at man for eksempel for de større forsyningsskibe, der bliver man nødt til at bruge nogle pramme til at fragte varerne ind på land på grund af manglende ordentlige havneforhold. Jeg mener, at det er sådan nogle ting, som vi også bliver nødt til at forpligte hinanden på at forbedre, mens vi er i førertrøjen her til lands, og mens vi har styrepinden og kan gennemføre nogle forskellige beslutninger og forbedringer. Det kunne være rigtig godt, hvis vi kunne opnå det. Nivi Heilmann Efremsen. Tak. Det jeg mangler her er børnehaver, vuggestuer og også rekruttering inden for disse arbejdspladser. Vi mangler folk, der er uddannet, og det handler også om, at vi skal skabe muligheder for bygdebefolkningen. For eksempel har vi en masse timelærer, der ikke er der ikke er seminarieuddannede, men de har en kæmpe stor erfaring. Men statistikker har vist, at de resultater, som folkeskoleeleverne opnår, når de er undervist i en by, er langt højere end det niveau, man kan se er hos folkeskoleeleverne, der bor i bygder. Og det handler om, at det ikke altid er uddannede undervisere, de har. At det ikke er uddannede lærere, som underviser børnene. Og på den måde så kommer der en skævvridning i forhold til selve folkeskole grunduddannelsen. Vi ønsker, at man skal se lidt mere på de her ting.
folkeskoleelever, når de når en vis klasse, jamen, så skal de jo så til at gå i skole inde i byen. Men altså, de forskellige ting, I nævner i forhold til manglende trafikforhold osv., det er også noget, der går ud over de unge, som er enten i folkeskole eller som er på uddannelse. Det mener jeg også er noget, man skal tage hensyn til, således at flowet bliver meget bedre. Så der er mange ting, vi skal løfte. Kort. Anne. Tak for, at du nævnte vores Grønland. Jeg kommer fra fiskeristedet. Jeg har en fiske som mand. Der er begrænsninger og alt for mange afbrydelser og problemer forbundet med dette erhverv. Og hvis vi skal gøre fremskridt, og hvis ikke vi skal se en større affolkning af bygderne, så må man gøre det nemmere at søge midler, økonomiske midler til at opføre sit eget hus. I dag har bankerne jo forfordelt visse bosteder. Visse steder kan man ikke opnå de her realkreditlån, og andre steder kan man. Jeg mener, at hvis man ønsker som ung familie at opføre et hus, man ønsker at bo i, fordi man ønsker at vælge at bo i en bygd, jamen så er der bare så mange udfordringer. Det bliver gjort så besværligt for en, at man ikke... Eller man skal have rigtig stor tålmodighed for at både vente på at få tilladelser og så videre. Det skal gå meget hurtigere det hele. Og det bør være muligt for de enkelte familier at lave selvbyggehuse og opføre dem. Annette. Agnet. Jeg vil gerne foreslå med hensyn til tvangsværelse af børn, og også med hensyn til seksuelle krænkelser, der kan fortsætte fra generation til generation. Det er spørgsmålet, om vi skal arbejde for et traumecenter her til lands. Vi ved, at traumer er noget, som man kan arve fra tidligere generationer, og at forældre nogle gange kan give deres traumer videre til deres børn. Det er blevet bevist og påvist, at det sker, og det ved vi jo godt. Vi arver forskellige former for traumer, som vi ikke ved, hvad vi skal gøre ved. Spørgsmålet er, om ikke tiden er inde til, nu hvor vi har åbnet munden og begyndt at snakke om tingene, at få et landsdækkende traumecenter. Det behøver ikke ligge endnu, for det handler om, at vi skal bruge naturen meget mere. Uanga imat ataqutaanginarnulaqarfini malunni illuqarfini illismaattuarfimmissullissi avingaata. Altså, der arbejder med mennesker, det mangler vi overalt, uanset om det er bygder eller byer. Vi har jo hørt, at der er mange mennesker, som ikke nyder deres rettigheder, men som føler sig krænket på deres rettigheder i forhold til sagsbehandling fra det offentlige. Men altså uanset hvad, så er det jo uddannelse, vi skal gøre bedre. Og også kurser for eksempel. Vi har jo rigtig mange bygder i Nordgrønland. Der bør være flere kurser, i stedet for store kurser med stort mellemrum, så bør der være flere i løbet af året. Foreningen Mabi har
for eksempel gjort noget for at indsamle nogle penge i forhold til at hjælpe nogle forskellige mennesker i bestemte situationer. Fordi det er ikke altid, at folk får den hjælp, de egentlig har krav på rundt omkring. Niels Bergberg Peter Olsen. Brødre. Det er så kommisset i Moskva. Tak, Regine, for din fremlæggelse. Tidlige indsatser. Ja. Er vores nøje for fremtiden. Jeg var med i et eller andet arrangement i Ilulissat, hvor vi snakkede om den her problematik, og der var masser af mennesker, folk med stor viden, som også var med der og deltog. Jeg fik meget ud af det. Det der med tidlig indsats, det skal vi være dygtigere til, og vi skal også udvikle tidlig indsatsmulighederne og de forskellige ting, vi kan gøre. Det er guld at kunne lave en tidlig indsats på et tidligt tidspunkt, især når vi tænker på børn. Vi har brug for, at et barn, når det bliver ungt og voksen, at det kan være et gode for samfundet og for sig selv og sin familie. Og det er sådan nogle ting, vi skal have i baghovedet. I vores kommune har vi gode dialoger, og vi har i alle bygder familieboliger, kalder vi det. Vi kalder det for Krammarvik, som betyder et sted, hvor man finder læ eller ly. Og det er blevet konstateret flere gange, og vi er også enige om alle sammen, at den tidlige indsats er vejen frem. Man skal ikke vente på, at det forfærdelige sker. Nej. Da japanerne fandt ud af, at de var ved at blive færre og færre i befolkningen, og de blev ældre og ældre, der blev de forfærdelige i Japan. Men altså, de er mange millioner derovre. Her er vi så få tusinde, og hvis det er, der bare er en udvandring fra landet på få procent, så betyder det et utroligt stort indhug. Og det handler jo også om, at vi skal sørge for ikke at komme i mindretal i vores eget land, hvis vi forestiller os, at der kommer en masse udefra kommende og bosætter sig. Så det er sådan nogle ting, vi skal overveje. Tak. Der var Peter Olsen. Peter Olsen. Peter Bergberg, Ujo Petersen. Der var Regina Sakromøses Abdel. Regina, du skal have min ros for de ting, du sagde. I 2022 havde vi i Ilulissat et landsmøde, hvor alle mindre bosteder var samlet, eller repræsentanter. Det er også et spørgsmål om den grønlandske betegnelse for en bygd, hvor man har lagt op til, at man vil ændre på måden, man betegner bygden på. For
Den grønlandske term for bygd siger landsted, mens det nye forslag til, hvad en bygd skal kaldes, bør være et sted, hvor mennesker lever. Og ikke bare et landsted, men et menneskested. Det er man blevet enige om. Og man snakker også om, at vi ikke skal isolere bygderne. Vi skal bare sige de mindre bosteder frem for at, ligesom at udspecificere, at de kommer fra en bygd. Jeg synes, det er vigtigt at lytte til de røster, der er om mere demokrati, men også større selvbestemmelse for bygderne. Det er en stor vilje og et stort mod og et ønske om selv at varetage egne interesser. Vi har jo haft en stor øvelse tidligere ved, at vi nedlagde 18 kommuner og lavede 4. Siden så har vi jo udvidet til 5, og nu er vi ved at udvide igen til måske 6 eller 7 kommuner. Altså, man kunne godt forestille sig, at man kunne lave en kommune, hvor alle de mindre bosteder er samlet. Eller at de nærliggende små bygder, der bor i nærheden af hinanden, kan kalde sig for en kommune. Altså på Færøerne har man 29 kommuner, og de er ikke flere end vi er. Og den mindste kommune har 38 indbyggere. Og de er en hel kommune. Og det synes jeg er en tanke værd. At kunne man overveje, at bygderne kunne gå hen og slå sig sammen og kalde sig for en kommune. Fordi så kan de jo for det første få meget bedre økonomi. De kan vælge og vrage, hvad det er, de vil prioritere på hvilken måde. Så derfor så ønsker jeg at tale højt om disse tanker her. Ojo Petersen. Og som synes jeg, det er på sin plads, at Regina får det sidste ord til at afslutte det hele. Ojo, 2 timers debat indeholder mange gode ting. Det er vigtige ting, vi snakker om. Altså ISANI, der er affaldshåndteringsselskab, hvor mange kommuner er blevet enige om at betale flere millioner for at få varetaget deres affaldshåndtering. Det er gået, og vi bliver nødt til at evaluere, hvordan og hvorledes for eksempel også oplysningerne og informationerne udad til fra ISANAs side. Vi ved, der foregår noget bag kulisserne, men altså ved offentligheden, hvad det er, hvor det er, det brænder. Fordi vi har altså et interessant stykke arbejde at udføre her i forhold til at få en affaldshåndtering, som står i mål med det, der handler om rene miljøer og ikke skabe mere forurening. Og med hensyn til ønsket om, at man vil have toilet, man kan skylle ud med vand og kloakker. I dag er det jo sådan, at de bruger sorte plastikposer, der er bestemt til natrenovationen. Så uanset hvad, så mener jeg, at det er vores pligt at finde ud af, hvordan og hvorledes vi kan gå bort fra de her lorteposer, så vi kan få toilettilstande også i bygderne. Nu er det Regines tur til ligesom at sige noget afsluttende. Mange tak. Jeg har lige 2 ting, jeg vil sige. Vi har store problemer med affaldet. Det kunne være ønskeligt, at man kunne starte op på for eksempel kloakeringen.
Så se at komme i gang med kloakeringen rundt omkring. Og derudover kom Nivi ind på nogle ting, som rørte mig. For eksempel i forhold til uddannelsesmuligheder, og også i forhold til underviserne, som for en stor dels vedkommende er timelærer, der ikke er uddannet. Jeg har altid forestillet mig, ja, den fik jeg ikke lige fat i, men det er noget med, at hvis det er, at man ligesom får en enkelt veluddannet til bygden, jamen så kan vedkommende selvfølgelig have den påvirkning på andre, at andre også ønsker at tage sig en seminarieuddannelse, i stedet for at bare blive ansat som timelærer. Fordi der er brug for timelærer, der er brug for undervisere, men nogle gange så bør man også tænke sig om at sige, okay, kunne man lave en uddannelse på en anden måde? Kan man ophøje de her timelærere, der har så mange års erfaring? Tusind tak for alle de ting, der har sagt. Inden vi går til frokost, vil jeg gerne have, eller det, at det er på sin plads, at det konstaterer, at man har forholdt sig konkret til de problemer, der er ude i de mindre bygdesamfund. Det er måske det, som er sammenfatningen af denne debat med hensyn til, hvad vi kan gøre for at få fremskridt i bygderne og få bygdeborgerne. Og der kommer en formulering senere, som bliver vandfast og som bliver oversat til dansk. Så jeg vil ikke bruge for meget stemmebånd på noget, som I får lov at se senere. Det er alle de emner, der er blevet nævnt under debatten, som hun gentager. Men som sagt, det bliver en sammenfatning, som også bliver oversat til dansk. Som I så kan indhente bagefter. I forhold til det, jeg kan høre, så ønsker man mere medindflydelse fra bygdernes side, og det er ret centralt. Og i morgen skal vi jo have sammenfattet en og der skal komme selvfølgelig en udmelding til offentligheden i morgen, når det hele er færdigt. Så jeg ved ikke, om der er nogen, der lige vil sige noget, inden vi skal fylde maven. Så Mimi vil lige sige noget, så skal jeg også tie stille bagefter. Tusind tak, Regine. Vi har store udfordringer og problemer med at finde løsninger på de problemer, vi har. Med hensyn til en udtalelse, der skal komme senere, der vil vi gerne bakke op om den evaluerede sammenfatning, som er blevet sagt mundtligt her, med hensyn til debatten. Med hensyn til de mindre bosteder, som vi kalder bygder i dag, de skal ikke føle, at vi pådutter dem, at det er de eneste, som bliver udsat for krænkelser og seksuelle krænkelser af børn. Og det er heller ikke bygdebefolkningen, som alene sidder med udfordringer med selvmord. Og det er heller ikke
bygderne alene, som har problemer og udfordringer i forhold til sociale forhold og også tvangsfjernelse af børn. Vi bliver nødt til at stå sammen, finde sammen og i fællesskab gøre noget for at aftabuisere de områder, hvor vores måne er for lukkede. Så derfor så mener jeg, at det er vores pligt i dag at arbejde med de her ting. Det kan selvfølgelig være tungt. At Davik 146 er en telefon, man kan ringe til at få rådgivning, hvis man har brug for det, fordi det er jo tunge sager, der kan berøre os følelsesmæssigt og på andre måder. Så med hensyn til følgende på YouTube, så må jeg bare sige, at her stopper seminaret. Vi skal holde frokost, og fra klokken 13